Godmorgen, mine damer og herrer. Velkommen indenfor. Bag mig, der er der den smukkeste udsigt i landet over Limfjorden. Solen har skinnet i nogle dage, men som I kan se, så er det i hvert fald her i Aalborg denne søndag morgen blevet dansk overskyet sommer. Det er tredje gang, vi står her, af de fire gange, hvor vi jo altså her gennem nogle forårsuger eller forsommeruger tager forskud på demokratiets genklang, den store to-dages festival om demokratiet, til demokratiet, med demokratiet, som vi afholder for første gang til efteråret. I dag har vi tre gæster. Formatet, det skifter jo lidt uge efter uge. I dag er der altså tre medvirkende, der hver især kommer med et helt unikt perspektiv på Danmarks udfordringer, på hvad der samler og hvad der skiller landet. De tre gæster er Pelle Dragsted, som er bogaktuel. Det er Dennis Nørmark, som også er bogaktuel. Og så er det herren til højre for mig her, Christian Tusinddal. Ham skal vi snakke med om et øjeblik. Gæsterne introduceres en af gangen. Vi starter med en samtale med hver af de medvirkende, og så åbner vi ellers for spørgsmål, indlæg og kommentarer. Dem kan I faktisk sende allerede nu. Alt hvad I tænker, alt hvad I er i tvivl om, I kan formulere det og sende det ind, og I kan henvende jer til en af vores tre gæster eller til panelet under et. Det er ganske op til jer. Hvis der er temaer, som I synes er brændende, som vi ikke adresserer, så må I endelig sætte dem på dagsordenen. Det er derfor, I er her, det er derfor, vi er her. Godmorgen og velkommen, Christian Tusinddal. Godmorgen. Hvad har overrasket dig mest ved det sidste år? Hvad har vi lært om Danmark og dansk politik over de sidste 14-15 måneder, som vi ikke vidste? Spørgsmålet er, om vi ikke vidste, men det vi i hvert fald har lært, og det jeg tror, der er rigtig mange, der er blevet erindret om, det er i virkeligheden, at når krisen krasser, så rykker vi, kan man sige, tilbage i familien. Og hvad er tilbage i familien i den her sammenhæng, når det handler om vores demokrati og folkestyre og det hele, det er, at vi rykker ind i nationalstatens rammer. Vi finder tryghed i den nationale ramme, der hvor vi kan tale det samme sprog, hvor vi kan kommunikere med hinanden, der hvor vi føler, at vi har en samhørighed, hvor vi kender naboen og så videre. Det har coronaen vist os, det har vi tidligere set, når der har været terroranslag, så har man gjort det samme. Og jeg synes bare, det er en af de ting, som vi skal tage med os i forhold til den læring, der er, det er, at danskerne og franskmændene, tyskerne og så videre, har det altså bedst i deres nationale ramme, når krisen krasser. Det skal vi lære af. Men hvad siger du til argumentet om, at der er bagved den nationale fortælling, eller nedenunder den nationale fortælling, så ser vi alligevel en total globalisering. Det ser vi i forhold til, hvor store dele af vores livsstil, som vi har været i stand til at føre videre. Der er masser af forsyningskæder, der ikke har været brudt. Der er store dele af globaliseringen, der spænder fint. Vi ser det på vaccineområdet i virkeligheden. Så vi siger, nedenunder den nationale fortælling, der har vi en global afhængighed, der er så stor som nogensinde. Ja, og det er jo en del af det dilemma, vi står med, og det er også derfor, når vi skal se på, hvad er egentlig vores udfordringer de næste 10 år eller 20 år osv., så er det jo lige præcis, hvordan sikrer vi en balance mellem globalisering på den ene side, der giver os de fordele, som vi jo gerne vil høste, men på den anden side anerkender, at når krisen krasser, så rykker man ind i den nationale ramme. Der er noget identitet, der er noget fællesskab, der er noget ansvarsfølelse i den nationale ramme, som hvis ikke vi lærer af det her, så risikerer vi, at de der fordele, vi prøver at høste fra globaliseringen, de får lov til at tage så meget over, at vi i virkeligheden mister den nationale ramme, som er så vigtig for os, når vi for alvor er truet. Og derfor tror jeg også, at noget af det, der bliver spændende, og det er også noget af det, man har diskuteret meget her i forbindelse med coronaen, det er jo i virkeligheden, om globaliseringen var gået for vidt. Altså det er jo også den modreaktion, der er kommet nogle steder, også før corona i forhold til Brexit, i forhold til Trump osv., altså hvor vi diskuterede, at er globaliseringen drevet så vidt, at man ikke respekterer det, som danskerne i virkeligheden længes efter, nemlig at have den her, nogen vil kalde den lidt romantiske, men det er det ikke. Altså i virkeligheden virkelighedsnære forståelse af, at det er sammenhængskraften i det nationale, der i virkeligheden bærer os længst. Men hvis du har ret i det, hvis du har ret i, at vi orienterer os mod det nære, vi har været tvunget til at gøre det over de sidste år, så er der nogen, der vil sige, at det er muligt, det er rigtigt, men det er ikke en god ting. Det er drevet af frygt, det er drevet af angst, og i samme øjeblik, vi stoler lidt på verden igen, så skal vi ud i den igen. Jo, men der er helt sikkert en længsel efter at komme ud og rejse, og folk vil gerne ud og opleve andre kulturer og andre himmelstrøg. Og det tror jeg i virkeligheden, mennesket har været drevet af altid. Men det handler jo om, at når du søger ind i familien som din kerne, og det er jo trods alt stadigvæk det mest almindelige, at folk, man vokser op, man søger en mage, man får børn, man bygger sin rede osv. Og hvis man ser det i et lidt større perspektiv, så gør vi det også på det nationale plan. Og man kan sige, derfra hvor vi anerkendte nationalstaten som en ramme, hvor vi i virkeligheden forstår hinanden, når vi taler, vi kan tale lidt underfundigt til hinanden, vi kan også noget med blink i øjet og sådan kommunikere på en indforstået måde. Og den der meget, meget tæthed, vi får
Den, det er klart, den bruger vi, når der er noget, der truer. Og hvis ikke vi har den at falde tilbage på, så kan det godt være, at vi en gang imellem skal ud og høste de der fordele, man kan få. Men hvis ikke vi har det at falde tilbage på, fordi vi pludselig kun er blændet af globaliseringens muligheder, så har vi jo ikke det andet lige pludselig. Så er det da ikke, når vi har en krise, og vi skal søge tilbage i den trygge red. Oplever du det her som en angstfyldt tid? Jamen altså, det er klart, at alt, hvad der er ukendt, og hvad man ikke, altså man står overfor, man ved ikke hvad, altså man ved, hvad man har, man ved ikke, hvad man får, det plejer vi jo at være gode til at sige, og det er jo, men det er jo også rigtigt, og det er klart, hvis vi pludselig oplever, at der sker noget i Kina, som på grund af globaliseringen og forsyningskæder og rejseri og så videre, pludselig gør, at vi i Danmark har corona, så bliver folk jo selvfølgelig overrasket og nervøse, hvad er det her for noget? Mm. Og det har vi også kunne se, der er jo også ved virksomheder, der har sagt, risikoen for simpelthen at kunne forsyne danskerne med de varer, vi gerne vil, at for denne risikoen er for stor, hvis det skal foregå helt globalt. Vi bliver også nødt til at have noget i det nære, der i virkeligheden kan levere os det, vi gerne vil have. Over de senere måneder er der jo en række folk, der er gået frem og sagt, at der er sket noget med tonen på de sociale medier, der er sket noget med den del af den offentlige debat, vi har tilbage. Det er der, hvor den offentlige debat i øjeblikket kamperer. Det er her, ikke? Det er på de sociale medier, indtil vi får lov til at komme ud og mødes fysisk igen. Er det rigtigt, Christian Tusinddal? Er der en angst? Er der en hadefuldhed fra alle lejre og fra alle sider, som i lige præcis de her måneder svømmer over på en måde, vi ikke har set før? Ja, man kan sige, at sociale medier har jo sin helt egen karakter, og det, der er problemet blandt de sociale medier, den måde, vi i højere og højere grad lever vores liv på de sociale medier, det er jo, at det bliver siloer. Altså, at vi i virkeligheden ikke kommunikerer sammen, vi kommunikerer mod hinanden. Og at man er i sit ekokammer, og man bliver mere og mere bekræftet i sit eget, og vil egentlig ikke i dialog med nogen herover. Og det er klart, at når vi så har en globalisering, der rammer os, og vi virkelig, det hele bliver mere ukendt, og hvad er det nu egentlig, der foranstalter det ene, for eksempel corona, hvor kommer det egentlig fra, er det overhovedet rigtigt, så bliver de der silo endnu farligere, fordi man i endnu højere grad bare bliver bekræftet i sit eget, og ikke vil høre på de andre. Og det mener da, at de sociale medier er en af de største farer, kan man sige, for den måde, vi i virkeligheden har levet vores demokrati på, hvor demokrati også er folkestyre, altså det med, at vi faktisk kommunikerer med hinanden. Hvis det er rigtigt, hvad vi gør ved det, hvad er dit ansvar, hvad er jeres ansvar som politikere for at sige, at vi er nødt til at modarbejde den silo opdeling? Ja, det er der blandt andet at møde frem og stille op i alle mulige sammenhænge, hvor vi kan kommunikere med hinanden og sammen og vise, at man kan faktisk godt lade meninger brydes. Man behøver ikke. Altså, en mening er jo okay, selvom den også skal duellere med en anden mening. Og det, der er problemet med den her silotænkning, det er jo i virkeligheden, at man har det bedst ved kun at være sammen med dem, der siger det samme som en selv. Mm. Og så er det jo det der med, at man kan også sige, at vi bliver nødt til også at tage nogle favntag måske med de sociale medier, den måde, det fungerer på, altså Facebook, den måde, det fungerer på. Vi går alle sammen ind og bliver drevet af de der algoritmer, hvordan kan vi være med til at fremme lige præcis vores eget budskab ind på de her sociale medier. Og det er jo noget med, de enkelte mennesker har meget, meget svært ved at gøre noget aktivt over for det her monstrum, der kommer ned over os. Der bliver vi også nødt til at have de her store virksomheder, der står bag det her, til simpelthen at lave om på deres forretningsmodel. Her til sidst, bare i den indledende snak her, nu stiller vi jo spørgsmålet, hvad er de store udfordringer for Danmark? Jeg spurgte dig før, om det her det er en angstfyldt tid. Der er nogle mennesker, som oplever og har oplevet over den seneste årrække, at der er en tillid til fremtiden, en grundlæggende tillid til, at tingene bliver bedre, som er råd. Er der grund til det? Er det en rationel frygt, hvis folk har den oplevelse? Nej, det er jo ikke en rationel. Der sker jo mange forskellige ting. Hvis vi lige kigger på økonomien bare et øjeblik, så kan vi jo se, at det er paradoksalt, at vi har en krise, og samtidig så buller boligmarkedet derudad, aktiekurserne, de vokser, og det giver jo slet ikke nogen mening i forhold til, at vi står i en krise. Det er jo fordi, der er rigtig mange mennesker, der i den grad tror på fremtiden, og man kan sige, de stemmer lidt med fødderne her, de stemmer ved deres økonomi, den måde, de agerer på, at de tror jo på, at der også lige rundt om corona ligger et kæmpestort opsving foran os, og det skal de være en del af, og derfor køber de sig ind på aktiemarkedet, de køber sig ind på boligmarkedet osv., og det er i virkeligheden en særskilt udfordring, som vi virkelig også skal have øje på. Så siger du, at fortællingen om frygten eller angsten også i hvert fald på nogle punkter fylder for meget? Ja, fordi man skal jo se på, hvordan folk agerer i praksis. Og i praksis agerer, kan man bare se de fleste, i hvert fald danskere, på en måde, hvor de i den grad tror på fremtiden. Alright. Dennis Nørmark kommer op en gang. Her kommer Dennis Nørmark. Jeg nævnte tidligere, at han er bogaktuel. Det er han næsten hele tiden jo. Den nye bog, Dennis Nørmark, hedder Tilbage til arbejdet. Lad os lige starte, hvor jeg nær sagt, vi sluttede her. Er det her en særlig angstfyldt, frygtfyldt tid? Ja, det synes jeg, det er. Jeg synes, der er meget ængstelse. Jeg synes, vi lever i en tid, hvor vi taler meget om tryghed. Der er politikere, som Christian og andre har talt tryghed de sidste 20 år.
De har ikke talt så mange visioner. Altså, hvad er det for et land, vi gerne vil have? Altså, tidligere så formulerede politikere, vi skal sætte en mand på vågen og sådan nogle ting. I dag formulerer man, at der er noget, vi skal være bange for, der er noget, vi skal beskytte os imod, der er nogen, der kommer udefra, eller der er en sygdom, eller der er et eller andet hul i statskassen. Altså, man er meget hurtigt til at identificere noget, der kan gå galt, og så lover man, at man som politiker vil sørge for at redde befolkningen for denne her store trussel. Og det er ikke særlig visionært, så jeg synes, der er enormt meget ængstelse. Og coronaen er jo bare den nyeste ting, vi kan være bange for i fællesskab. Nu spurgte jeg Tusinddal omkring den udvikling, som der jo er masser, der har i talsat over de sidste måneder. Der er sket noget på de sociale medier. Nu kan man sige, at det har været et ekstraordinært år. Ikke? Så der er mange ting, der skal tages med et vist grans salt i øjeblikket. Men Dennis Nørmark, ligger der på en eller anden måde, nu taler Tusinddal før om globalisering, har vi på en eller anden måde det sidste år også fået et snapshot af, hvor står vi på den globalisering? Hvor står vi på de sociale medier? Hvor langt ind i de ekorum er vi i grunden kommet? Fordi faktum er jo, hvor det står lige nu, der har vi set en endnu større del af vores daglige liv, vores arbejde, vores offentlige debat, som er rykket over digitalt. Altså hvis verden blev fastfrosset, hvor den stod nu, så ville vi bare have set en forskubning. De her arrangementer er et udtryk for det også. Vi er simpelthen, at det digitale fylder mere end nogensinde. Mm. Ja, og man kan sige, at det er meget svært at have en særlig indsigtsfuld og dyb samtale med hinanden i digitalt univers. Det er meget svært at opbygge en anden form for empati. Og hvis du skal have en anden form for nogenlunde velfungerende demokratisk samtale, så bliver du nødt til at have en empati. Du bliver nødt til at kunne forstå din modstander. Du bliver nødt til at forstå, hvor de kommer fra. Hvorfor de har de holdninger, de har. Og der er den måde, vi fører samtaler på i dag på nettet, det er ikke den bedste måde at nå en indsigtsfuld idé om det. Altså, det er også derfor, at Kristian Thulesen Dahls vælger i mange år har følt sig jokket på og tilsidesat og talt ned til osv. Den følelse har været reelt nok, og den er blevet forstærket af, at man så kunne skælde hinanden ud, uden egentlig rigtig at have en større nysgerrighed i forhold til, hvordan forskellige generationer og udkanten og København osv. osv. tænker om hinanden. Så vi er kommet langt væk fra hinanden. Der er ikke det der forsamlingshus, hvor vi mødes og får talt om de der forskelle. Det foregår på mange forskellige platforme, så den også lidt segmenteret. Men hvad er så, havde jeg nær sagt, et spørgsmål om, hvad de sociale medier og den samtalekultur gør ved os, og hvad den ikke gør, hvad der ligesom er sket og skifter også i partiernes rolle og alt det her. Hvor meget handler det om det, Dennis Nørmark, og hvor meget handler det om, at folk er reelt bekymrede for deres egne job, eller for coronaen sidste år, om de kunne se deres bedste forældre i den fase af deres liv, hvor de var nu, om deres job ville blive, om deres job ville forsvinde. Altså, hvor meget er, kan du sige, en reel ydre bekymring, hvor der er en klimatrussel, alt muligt, som man går reelt bekymret for, og hvor meget er, du brugte ordet ængstelig, hvor meget er en ængstelse, som opstår også i den måde, vi taler eller diskuterer problemerne på? Jeg tror, det er mest af det sidste, fordi hvis man kigger på de bare tal, altså, så går det jo godt, og folk bliver mere veluddannede, og folk bliver rigere, og altså, de statistiske ting er sådan set med os, men det er bare ikke den følelse, folk de har. Folk har mere en følelse af at blive afkoblet, og robotterne tager deres arbejde, og kønnene skændes, og generationerne kan ikke udholde hinanden osv. Og det er jo fordi, der også er nogle købmænd, altså der er nogle angstens købmænd, der føder ind i det her. Om de så ejer de platforme, hvor vi skændes på, eller om de politikere, der senere høster gevinsten fra det. Så jeg mener ikke, at det går så galt, at situationen er så alvorlig, som vi hele tiden får at vide, den er. Deler du det billede, Kristian Tusinddal, af angstens købmænd? Nej, altså jeg synes faktisk, det er mere reelt, end du giver udtryk for. Altså, fordi der er jo rent faktisk folk, der bliver koblet af. Der er jo rent faktisk folk, der føler sig kørt over. Og der er blevet kæmpestore forskelle. Altså nu arbejder jeg i København og bor i det jyske, ikke? Og jeg kan jo se, hvordan, når jeg er i København, så kommer jeg nærmest ind i sådan en boble. Og det gælder uanset, om det er finansmarkederne, eller det er medieverdenen, eller den politiske verden, så er der sådan et helt særligt sprog, man kan udvikle der, ikke? Og jeg tror virkelig, der er mange danskere, der reelt føler, at de ikke er med på det tog. Så det er ikke kun et spørgsmål, om der er nogen, der fortæller dem, at de ikke er med på det. Det er mere reelt end det. Og derfor tror jeg også, når vi er et lille land som Danmark har en diskussion om udkant, altså som du selv også lige sagde med hovedstad og provins og sådan noget, så er der simpelthen nogen i København, der ikke forstår det. De forstår det simpelthen ikke. Når jeg for eksempel diskuterer, at man fortæller jo historien derfra, hvor man selv er, så derfor skal vi have journalister spredt ud over hele landet, så har jeg jo en kamp med en del af journaliststanden, ikke? Fordi de kan simpelthen ikke forstå, hvorfor jeg mener, at de ikke fra København lige så godt kan dække, hvad der sker i Frederikshavn, som en journalist på nordjyske, men der bor i Nordjylland. Ikke? Men der er jo det her, og der må vi bare sige, at det bliver mere og mere samlet et sted, hvor man dækker billedet af, hvordan danskeren har det, et andet sted, hvor danskeren bor. Og det er måske en del af vores udfordring.
Jo, men slaget får lov til sådan at bølge frem og tilbage. Så er der en periode, hvor vi så skal tilgodese provinsen, flytte ting derud. Og så er der en periode, altså, hvor vi taler om, og Mette Frederiksen taler om makrelmad, og de rigtige mennesker bor ude på landet. Og så er der nogle andre folk inden for byen, der føler, at nu bliver det ringeagtet, og København bliver ikke tilgodeset osv. Altså, der er hele tiden sådan en bevægelse frem og tilbage, hvor vi ligesom går i krig med hinanden, i stedet for at være et land. I stedet for, kan man sige, at tale om, hvad er i virkeligheden vores fælles interesse. Altså, så jeg oplever helt klart, at politikere og meningsdannere også bruger de her, kan man sige, konflikter og skriver dem op til noget større, end de i virkeligheden er. Fordi at det er en måde at skabe brændstof i den politiske debat, som man selv også, kan man sige, lukrerer på. Jo, men sådan tror jeg også, at du har ret. Det har alle dage været sådan, at det forsøger folk selvfølgelig. Men hvis du tager den der makrelmad, så tager jeg det lidt ud som udtryk for, at man sidder inde et eller andet sted, altså op på piedestalen, ikke? Så sidder man der og laver et billede af en makrelmad, fordi det er godt for den dansker, der bor i Ribe, at se, hvor folkelige er. Jeg laver en med makrelmad. Altså, der er sådan en form for smørbrødslaboratoriet et eller andet sted i det socialdemokratiske spin. Og det ikke handler om, at man rent faktisk sidder ude i provinsen med den der makrelmad, ikke? Så man vil gerne vise, at man identificerer sig. Og det er der, jeg tænker, at der er jo nogen, der er bedre til det end andre, i forhold til, om de rent faktisk pudsede de der vinduer, eller det var, fordi man stillede sig op i den der, havde fået at vide, det var godt at stå der en dag, ikke? Og det er der, jeg tror, at det folk føler, at så bliver de påduttet noget, der er noget proppet ned i halsen på dem, som ikke er reelt. Og der tænker jeg noget helt andet. Altså, jeg tænker virkelig det der med, at en provinsjournalist, der dækker, hvad der sker i provinsen, er måske bedre til at finde den der, hvor det ikke bliver kvalmt, det ikke bliver fortænkt, det bliver reelt, end hvis man sidder inde på Rådhuspladsen og skal fortælle, hvordan livet levedes i Tønder. Ikke? Og der er altså noget i vores samfund, der på den måde, både økonomisk og journalistisk osv., er ved at knække over. Det er vi bare nødt til at erkende. Du siger, at der er en reel polarisering. Ikke? Der er en reel opdeling, som ikke bare er en krig, der kan fylde i medierne og i klummerne, og hvor folk kan være sure på. Og den bliver så forstærket. Det er jo det også det, jeg var inde på før. Den bliver jo klart forstærket ved, at vi flytter debatten fra de sådan gamle medier til de sociale medier. Fordi der kommer vi over i noget, hvor vi i endnu højere grad end tidligere, så kommer ind i vores silotænkning og ikke diskuterer med hinanden. Og ikke, jeg er meget enig med dig, når du siger det gamle forsamlingshus. Altså, hvis man trods alt mødtes der og havde fornemmelsen af, at man diskuterede på kryds og tværs. Ja. Men hvis man sidder på sit sociale medie nu i sin silo, så opdager man ikke de andre. Og ganske apropos kan man sige, der er det jo det, vi gør her. Vi gør det jo altså fire gange ekstraordinært i de her forårsuger, som jeg sagde før, så gør vi det for alvor til efteråret, ikke også, når vi får mulighed for at åbne dørene på alle etager her i Musikkens Hus og indbyde til diskussioner over flere dage. Det næstbedste, det er jo at bede om jeres spørgsmål, indlæg og kommentarer, der er kommet et par stykker allerede, og skriv endelig ind, som sagt, både til de temaer, som vi diskuterer her, og til dem, der kommer om lidt, får vi besøg af Pelle Dragsted, så vil panelet være fuldtallet. Lad mig lige følge op her, Dennis Nørmark, når du går ud og griber pseudoarbejde, som du gjorde med en medforfatter i en bog for nogle år siden, du har skrevet opfølgeren nu, så der er jo nogen, der vil sige, at så er du ude i et opgør med det, som Tusinddal før kaldte, altså tonen, eller den måde, man snakker på i Elfenbenstårnene i København, ikke? Eller i hvert fald der er blevet opfundet pseudoarbejde, der er blevet opfundet ledelseslag, der er blevet opfundet en måde at styre både store dele af det offentlige og det private erhvervsliv på, som du i virkeligheden kritiserer og siger, hvad er det grunden, vi laver, hvor langt væk er det her kommet. At det også ligger der også i din kritik af det, du kalder pseudoarbejde, et opgør med en elite? Der ligger et opgør med ideen om, at vi skal uddanne os så meget, som vi tror, vi skal. Altså, vi har talt uddannelse og videnssamfund de sidste 20 år, og at ligesom den hellige gral var en eller anden form for kandidatgrad. Og det tror jeg ikke på længere. Jeg tror, at vi har... Vi er måske virkelig overuddannet for mange mennesker. Altså, folk, jeg talte med i min bog, er jo folk, der ikke kommer til at bruge den kandidatgrad, de har for RUC eller et andet sted, og derfor render rundt og laver ting, som de sådan set sagtens skulle klare på en bachelorgrad, eller måske endnu mindre end det. Så vi mister ligesom respekten for håndens arbejde, det egentlig reelle arbejde, der hvor vi bygger, forbedrer, skaber et eller andet, og så laver vi sådan luftkasteller og systemer og processer i stedet for. Og det er en kritik af den moderne arbejdsmarked, men det er jo heller ikke nødvendigvis at udpege nogle mennesker og sige, at I laver dårligt arbejde. Det var jo folk, der kom til mig og sagde, at jeg laver ligegyldigt arbejde, jeg har faktisk lidt ked af, at jeg skulle sidde og opfinde ting, som jeg ikke rigtig synes, at nogen har brug for. Og det har jo at gøre med, at vi har fået talt videnssamfundet så meget frem, at vi tror, at det er et... At det er det eneste saliggørende for os. Men og vi skal måske tilbage til lidt mere sådan konkrete beskrivelser af arbejdet, frem for at blive de der sådan symbolanalytiske sfære, som man talte i 90'erne og 00'erne. Vi alle sammen skulle leve af at lave systemer og processer for hinanden, og klippe hinanden som konsulenter. Fordi det er der nok ikke så meget at reelt arbejde i.
Men svaret vil jo være, at folk vil sige, at hør nu her, samfundet er så umådeligt komplekst, at tanken om, at du skal kunne sidde, eller andre skal kunne sidde, det er bare en ny form for smagsdommeri. Så skal du fortælle, hvilket arbejde er noget værd, og hvad er ikke noget værd. Mange af de mennesker her vil jo svare, jamen altså de processer, vi indgår i, er så kompliceret. Den fremtid er så kompliceret. Ja, det kan godt være svært at sætte ord på præcis, hvad vi gør, hvilken mere værdi vi skaber. Men selvfølgelig er vi af nytte, og hvis vi ikke var nyttige, så var vi fyret. Kompleksiteten kommer jo et sted fra. Det er jo ikke kompleksitet er jo ikke en naturlov. Det er jo ikke sådan noget, hvor herrer har bestemt sig for. Det er noget, der gror forneden. Det er jo noget, mennesker laver, fordi de beslutter sig for, at de i stedet for at lave og løse de enkelte problemer, laver de systemer og regler for det i stedet for. I stedet for at håndtere et problem med en eller anden medarbejder, der er lidt en klam støder, så laver vi en eller anden, kan man sige, politik på i vores virksomhed. Altså det der med, at man hele tiden bestemmer sig for, at hvis gang du har en lokal afvigelse, så laver du et system. Det gør man også på Christiansborg. Ja. Hvis gang der er et enkelt sag, eller der kommer noget op frem i pressen eller medien, så laver man en lov, så laver man et system, så siger man, så stopper vi der. Og det vil sige, at der er ikke et ansvar for den komplicering, der kommer fra en selv. Vi tror, at kompliceringen er noget, der er naturgivende, og det i virkeligheden altid er båret af nogle mennesker, der gerne vil løse nogle problemer. Intentionerne er sådan set gode nok, men det bliver bare et uhyre på længere sigt, og der er ikke nogen egentlig strategi i forhold til, hvordan skal vi afkomplicere? Altså, alle folk har jo talt om at undgå byråkrati på Christiansborg i 20, 30, 40 år, ikke? Og det bliver ved med at bare rumle derudad, fordi der er ikke nogen, der tager ansvar for at føre tingene den anden vej. Tusind dage. Er det ikke rigtigt? Er det ikke noget, som I bidrager til det alle sammen? Altså, så vil du sige, de regler og den detaljstyring, de andre partier indfører, den er du altså lodret imod, og den er helt overflødig. Men når det så gælder ældreområdet, ja, og hvor mange besøg, og hvor mange bader, og hvor meget klippekort eller integrationsområdet osv., der vil I gerne bestemme. Jeg tror grundlæggende, det handler om i virkeligheden, at man ikke længere tør have tilstrækkelig tillid til den enkeltes fagkompetencer. Altså, fordi det handler om, at man... Hvis nu vi regnede med, at vi sendte den her sosuer ud til gamle fru Jensen, og så var det klaret. Men der er jo alle mulige ting, der gør, og det er fuldstændig, så er der jo en klage, der kommer 3 måneder efter, og så siger den her fagforening for den her sosuer, at jamen, det havde været rart, hvis vi nu havde haft en eller anden registrering af, hvad vedkommende egentlig havde været ude at gøre, så vi kunne have stået imod den der klage, eller de der pårørende, der ikke er trygge ved situationen, eller, og så siger man politisk ind i kommunen, og det kan også være fra Christiansborg, det ikke for det, at så må vi have nogle regler for det der. Men det har gennemsyret vores samfund. Det er også noget, nu diskuterer vi sygeplejersker og eventuelt sygeplejerske konflikter osv. Og igen her handler det vel også, og ikke kun om løn. Altså det ved jeg godt, det snakker vi meget om, når vi snakker, men det handler vel også om den enkelte sygeplejerske føler, eller andre grupper, om der er respekt for den faglighed, man kommer med, så man også tør tiltro vedkommende og træffe nogle valg i dagligdagen. Og det er klart, lige så snart man ikke gør det, så laver vi nogle regler omkring det, og så skal der sidde nogen inde på kontoret, nogle djøffer eller nogen der omkring, som så kan finde ud af, om de der regler er overholdt, og i øvrigt skal de jo kommunikeres, og så skal vi også have en kommunikationsafdeling, og vi skal også kommunikere udad til, så vi skal også have nogen ansat der, og så videre. Og pludselig, så er der arbejde til os alle sammen, ikke? Men med hvad? Ja. Apropos jer begge to, så skriver Lonnie Østergaard følgende. I stedet for at skænde mellem land og by, udkants Danmark og elite Danmark, er det så ikke snarere, der er tale om uddannelse. Akademikere versus ufaglærte. Der tales ikke samme sprog, hvilket skaber distance. En del af det, som I har talt om de sidste kvarter, kunne det ikke være det, som Lonnie peger på her, at det vi ganske enkelt også oplever i de her år, det er, at vi oplever, vi snakkede også om det i starten, Christian Tusinddal, vi oplever også altså polarisering mellem dem, som har scoret den store friværdi, de lange uddannelser, og for hvem fremtiden tegner lys, og så for hvem nogen føler, de har tabt på alle konti de sidste 10 år. Dennis Nørmark. Jo, og derfor vil jeg godt medgive Christian, at selvfølgelig er der nogle af de her splittelser, som er reelle. Der er nogen, der føler, der er nogen, der er løbet lige lovligt stærkt, og de er ligesom blevet efterladt på bagperronen. Og nogle af dem bor så også ude i udkantsdanmark, og nogle af dem har kortere uddannelser. Det er rigtigt nok, og derfor skal vi jo også vende tilbage til igen en altså for de her akademiske uddannelser, lige bragt en lille smule ned på jorden og givet folk nogle færdigheder, der i virkeligheden er mere behov for. Måske også for efteruddannet nogle af de her mennesker, der føler sig efterladt på bagperronen i nogle mere reelle, ordentlige færdigheder, som der er brug for. Ikke at få bragt dem ind i et meget sådan abstrakt akademisk system, men give dem noget håndfast, som de gør, de kan overleve, hvis robotterne kommer, eller automatisering og de andre ting, som vi hele tiden bliver varslet. Men gør du nu ikke dig selv lidt skyldig i det? Altså på den ene side taler du også mod en detaljestyring, eller tanken om, at man kan styre alting og sådan noget. Der er jo nogen, der vil svare, jamen det er der, hvor det går galt hver gang. Det er, når politikere eller andre siger, vi ved, hvad der er godt for andre, eller nu skal vi styre den her udvikling. Man kunne også sige, fra et andet synspunkt, at sige, jamen det må folk selv finde ud af. Det må markedet klare.
Jo, men det gør det jo også. Altså, vi skal bare stille de her uddannelser til rådighed. Vi er også nødt til at give folk en gulerod for at tage de her uddannelser, som tidligere ikke har været særlig prestigiøse at tage. Altså, sådan at de faktisk har interesse i det. Men vi skal også tale det op. Det handler også om, hvordan vi taler de her fag op. Og når vi i 20 år har talt akademiske fag op, og det har man gjort fra politisk hold, man har faktisk haft det som en strategi, at man skulle have noget med 20-25% skulle have en kandidatuddannelse. Når man ikke, kan man sige, taler de mennesker op, der laver helt almindeligt arbejde, men hele tiden forestiller sig, at de i virkeligheden skal et andet sted hen, for ellers så klarer vi os ikke mod kineserne, jamen så er man med til at gøre, at prestigen sænkes i forhold til det. Så er ikke nogen, der gider have de jobs. En ting er, Christian Tusind, når man taler det op, eller man taler ned, man kunne sige, det handler også, nu de skulle hjemføre sygeplejerskernes situation i øjeblikket, det handler også om løn, ganske enkelt. Kommer vi til at se i de kommende år en diskussion, hvor I på Christiansborg bliver nødt til at forholde jer til, nemlig bliver nødt til at forholde jer til sygeplejerskerne, bliver nødt til at forholde jer til ting, som I er vant til at sige, når man på grund af den danske model, så klarer det sig selv ude på arbejdsmarkedet, men kommer I til at diskutere løn, arbejdsvilkår på en måde, vi ikke har været vant til? Ja, jeg tror i hvert fald, vi kommer til at diskutere om det paradoks, at vi har lavet et samfund, hvor de der, og det er jo ikke kun unikt for Danmark, men altså vi har lavet et samfund, hvor de der arbejder med mennesker, og måske har med det allervigtigste at gøre, nemlig at pleje og omsorg osv., når vi har brug for det, giver vi typisk de laveste lønninger, mens de akademikere, og specielt dem, der kan nå en eller anden form for lederstatus, de galopperer så derudad og får stigende lønninger. Og det er jo et grundlæggende paradoks, men jeg tror bare, det er en dobbelthed, både i forhold til dem løn, men det er altså også et spørgsmål om man politisk tør give dem fagligheden tilbage. Og det er i hvert fald det, jeg hører, når jeg taler med de her faggrupper, det er, at de siger, ja, vi vil gerne anerkendes på lønnen, men det er klart, jo mere vi ikke bliver anerkendt på fagligheden, jo mere vil vi skulle have noget i lønposen så, ikke? Ja. Til erstatning for det, men det er en kombi. Dit ansigtsudtryk, Dennis Nørmark, over det sidste minut, er skiftet fra et strøg af skepsis til noget andet. Men det er fordi, at Christian har jo ret i, at fagligheden er forsvundet for de mennesker, der virkelig har den, fordi vi har fået professionaliseret lægen. Vi har hyldet professionalisering, fordi det lyder som en god ting. Folk kan jo ligesom ikke være imod professionalisering. Nej. Men det betyder også, at du har en ledelse, der sådan set ikke ved, hvad de ansatte laver. Og de styrer dem så i stedet for styringsparadigmer, i stedet for at være grundlæggende interesseret og forstående for det. Det er du, Christian Thulesen Dahls opfattelse af at sige, når man det skal være en politisk prioritering at sige, at vi skal give for eksempel pædagoger og sygeplejersker højere løn? Jeg mener godt, man kan overveje, hvem det er, man betaler for hvad i det her samfund. Jeg synes man sagtens kunne undvære nogle af de folk, der ligesom holder det her system kørende, til gengæld kanalisere nogle af de penge et andet sted, for de folk, der faktisk løfter en opgave. Hvis deres faglighed, som Christian siger, bliver taget mere seriøst, så er det også dem, der får større ansvar for at udføre tingene. Og med større ansvar følger jo også en større løn. Det er derfor, at ledere ofte får en høj løn, fordi de tager et ansvar. Det er der bare mange offentlige ledere i dag, der faktisk ikke gør. Altså, hvor vi i virkeligheden ender, hvis en gang tingene går galt, så kan de få fedtet ansvaret af et eller andet sted i systemet og henvise til de procedurer og regler, der findes, som folk skulle have kendt til. Og på den måde så er det jo gratis at være leder i det offentlige. Hvis vi giver en større grad af faglig, kan man sige, beslutsomhed og dygtighed og autoritet tilbage til folken, der udfører opgaven, så er det klart, så burde det også give et lønløft. Alright, her kommer Pelle Dragsted. Hvis du kommer op en gang, Pelle Dragsted, som vi jo kender, ham fra Christiansborg, han er på vej tilbage i aktiv politik her til efteråret, hvor du vil erobre Frederiksberg. Ja, vi skal prøve at se, om vi kan få et magtskift derude. Og så er du så bogaktuel med en bog om nordisk socialisme. Lad os lige starte, hvor vi er sluttet her. En af de ting, vi har diskuteret, Pelle, de sidste 10 minutter, det er jo i virkeligheden også at sige, det vi oplever som en frygt i tiden, eller som en angst i tiden, eller som polarisering i tiden, i hvilken udstrækning er det noget, der udspringer ikke bare det år, vi har været igennem, men også de sociale medier, den diskussion, der foregår der. Og hvor meget handler det om, at der er en større eller mindre gruppe af mennesker i det her samfund, som har en fuldstændig objektiv, reel grund til at føle, udviklingen kommer ikke dem til gavn? Jamen, der er nogle voksne skel i vores samfund, ikke mindst på det økonomiske område. Vi har lige set, at Politikken kunne fortælle i går, hvordan lønudviklingen har været for henholdsvis lavt lønnet og for ledere. Og der har vi bare set over nogle årtier, at dem oppe i toppen med de vellønnede job, de er stukket af fra alle andre. Og det, der jo er bizart, som har vist sig her under corona, det er jo, og det bekræfter jo sådan set Dennis' teser i hans bog, at da vi alle sammen, ligesom da den her corona-pandemi ramte, så var vi jo mange, der blev sendt hjem.
fordi vi godt kunne undværes. Jeg tror selv, du blev sendt hjem, Clemen. Ja, meget kort vej. Meget kort vej. Altså. Du er også svær at undvære. Men der var mange programmer, der blev lavet. Men i hvert fald så var der rigtig mange, der blev sendt hjem. Men der var også nogen, der ikke blev sendt hjem den eneste dag. Og det var jo sådan frontpersonale, både den offentlige sektor, pædagoger, sygeplejersker, men også kasseassistenter, rengøringsmedarbejdere. Og det, der er jo bizart, det er, at de her mennesker, som åbenbart er dem, vi har allersværest ved at undvære en eneste dag, det er også dem, som vi lønner allerdårligst. Og det kunne sige et eller andet om, at den måde, vi aflønner og belønner forskellige ting, er ret skæv. Så jeg forstår godt, der ophober sig en frustration hos nogle af de lønmodtagere nede i bunden, som ikke har oplevet noget, specielt også hos altså, sygeplejersker og andre, som har båret et kæmpe læsser, som er årsagen til, en stor del af årsagen til, at vi er kommet så noget gennem den her pandemi, og som nu så oplever, at de bliver fastholdt på en lavere løn end mange andre med den samme uddannelsesniveau som dem. Jeg tror ikke kun, det handler om løn, det handler også om anerkendelsen af deres arbejde, men det handler også om løn, fordi altså efterhånden kan man jo ikke bo i større byer, hvis ikke man har en ret høj løn. Men her taler vi jo ind til noget, som jo bliver, tror jeg, et kernespørgsmål i de kommende år. Vi har været vant til i Danmark i halvanden hundrede år, at vi har jævnført din bog også, ikke? Vi har været vant til i Danmark, at der har været store dele af økonomien, som har været overladt til sig selv, hvor staten har fyldt lidt, og omvendt har vi så også haft en offentlig sektor, som har en bestemt størrelse. Man kan sige, når det gælder den offentlige sektor, så har man mulighed for Christiansborg at sige, her har vi nogle bestemte vilkår, her vil vi prioritere sådan og sådan, vi vil give bedre vilkår, vi vil i virkeligheden også, kan man sige, skubbe i retning af at sætte større pris på det arbejde. Den private sektor har man så mere overladt til sig selv. Lad mig lige prøve at spørge alle tre, altså helt simpelt, bliver det en politisk opgave i de kommende år at gå ind og justere på det her? Er det realistisk? Fordi Dennis, du åbnede jo også for det i virkeligheden, før Pelle kom på, så siger du er i virkeligheden også åben for, at man også fra politisk hold skal gå ind og justere på, altså hvor meget får hvem? Ja, altså, men det er jo svært, fordi der snakker vi jo altid om den danske model, og det er jo sådan en hellig størrelse i Danmark, ja, som man ikke må røre ved, fordi den er dansk og ganske god. Men det tror jeg, jeg tror bare ikke, det kommer til at blive drevet fra. Altså, jeg tror, det her kommer til at blive drevet i den private sektor. Det er meget ofte den private sektor, der starter først, og så følger den offentlige sektor på et eller andet tidspunkt bagefter. Fordi der vil jo også være en stor grad af efterspørgsel efter folk, der har reelle kompetencer, virkelig fagligt dygtige mennesker, der kan løfte en opgave, og de vil blive belønnet for deres faglighed og deres styrkeposition der. Ikke? Ja. Og så det er jo det, det markedet tager sig af derude, helt automatisk. Så det, du siger, er det bliver det mig, når hvis jeg skal betale for mine forældre på et privat plejehjem, eller jeg skal betale for mine unger i en privat daginstitution, så er det mig som kunde, der kommer til at drive den, så jeg siger, jeg vil gerne betale pædagogerne mere. Ja, det tror jeg, vi kommer til at se mere af. Jeg tror, der kommer til at være flere af de alternativer, det er simpelthen nødvendigt. Altså til, så det kan kun staten der monopolisere de områder. Altså den private sektor, det er man private plejehjem og daginstitutioner osv., privat velfærd vil komme til at drive en større respekt for kvalitet i velfærden, som så vil forplante sig til det offentlige? Det tror jeg er muligt. Jeg er ikke specielt god til at forudsige fremtiden, men jeg tror, at det kunne godt, vi har set det andre steder i hvert fald, og i andre lande, at der kommer flere og flere former for alternativ. Hele coronakrisen her kan vi også pludselig se en masse private aktører, der hjælper med at teste og pode osv. Altså, når der er et behov for den slags, så er der jo faktisk nogen, der kan løfte derude. Og der vil der måske af den vej blive et pres for, at lønningerne skal op hos de grupper, som udfører de her borgernære sociale opgaver. Køber du den? Nej, den køber jeg ikke, fordi de lande, hvor man har gået ned af sådan en privatiseringsvej i velfærden, Sverige og Norge, der har man ikke set den udvikling. Tværtimod har man set en større og større anvendelse af ufaglært arbejdskraft, af vikarer, af dårlige arbejdsvilkår og dårlige lønforhold. Så der er ikke noget i erfaring, der tyder på, at privatiseret velfærd fører til en større anerkendelse eller større lønfremgang. Christian Tulsendal, hvem har ret? Du får lov til at være manden i midten. Jamen, lad det være vores fremtid. jeg tror, der er ingen tvivl om, at der er en lønmekanisme, som Dennis har ret, altså i den private, altså hvor man i langt højere grad har mulighed for at give nogle individuelle lønninger, og dermed også lade nogen stige, som man faktisk kan se, man har et behov for i sin virksomhed. Men det er klart, som et generelt faktum, der vil jeg være meget skeptisk over for, at det er den vej, vi skal gå. Jeg har ikke noget imod, at der er private lommer, der kan byde sig til osv. Men hvis vi generelt har det sådan, at de kerneopgaver i vores velfærdssamfund, som vi gerne vil have løst. Hvis vi begynder at sige, at måden at få tingene løst på der, det er i højere grad at privatisere dem. Det vil jo polarisere endnu mere, fordi det vil jo gøre, at det vi har set på en del områder indtil nu, i forhold til, hvem har mulighederne, hvem har ikke mulighederne, at så bliver det jo endnu skævere. Og der tror jeg bare, at vi skal sige, at vi har nogle kernevelfærdsopgaver i det her land. Så vores velfærdsmodel, den ønsker vi at holde fast i som grundlæggende offentlige tilbud,
sygehusene, ældreomsorg osv. Og at der så er nogen, der kan byde sig til med et friplejehjem og lignende og gøre det godt der, det synes jeg er super godt. Men du siger, du vil gerne bevare de her store velfærdsområder i den offentlige sektor. Ja. Du ønsker ikke, at de skal nedprioriteres, tværtimod. Ikke? Du vil gerne gøre noget for de ældre, det ved vi. Så kan man sige, hvis du også vil gå ind og hæve lønnen, Christian Thulesen Dahl, for de her grupper, for sosuerne og for pædagogerne og for hvem ved jeg, det bliver dyrt. Ikke? Det bliver rigtig svært. Og det er også derfor, da vi i virkeligheden, vi har også arbejdet meget med det her, og havde jo også den forståelse. Altså, der er jo et eller andet mellem privat løndannelse og offentlig løndannelse, der skal være et eller andet forhold omkring. Det skal man respektere. Og så var det jo, man er inde og kigge på, kan man så forlås forud for nogle af de her lønforhandlinger og sige, jamen, der er nogle grupper, der er sakket så meget agter ud, at der bliver man nødt til at reservere en større del af det forhandlingsrum, man så har i en årrække til de her grupper, så de simpelthen bliver løftet op. Det er jo ikke noget, man gør fra et år til det næste, men det er jo noget, man skal have en klar strategi for at det vil kunne lykkes. Det bliver ikke, hvis du ønsker at fastholde de store velfærdsområder i den offentlige sektor, ønsker at fastholde kvaliteten af dem og siger, at vi kan ikke spare mere, og du samtidig vil løfte lønningen for lønnen for de mennesker, det bliver en stor investering. Jo, men det er jo et spørgsmål om forholdet, fordi det er jo ikke sådan, du kan altid diskutere den generelle løndannelse. Skal den være, at vi alle sammen bare skal have noget mere, eller skal den være, at vi er nogen, der bliver nødt til at respektere, at vi må træde lidt tilbage i forhold til vores forventninger, for at andre kan få løftet deres forventninger. Og jeg taler faktisk for, at man inden for den offentlige løndannelse skulle sige, jamen, så er der nogen af dem, der er stukket af, altså har fået de største lønstigninger, de må i en årrække finde sig i, at de står på standby, fordi der er nogle andre, der skal løftes forholdsmæssigt mere. Og det er jo rigtigt, så får de i den lavere løngruppe jo ikke næste år bare lige guld og grøn skov, men de kan se frem til en klar politisk strategi over en årrække, hvor de bliver løftet mere end andre. Jamen vi kommer ikke udenom det der. Altså, vi kan se nu, at der er mange jordmødre og sygeplejersker, der siger, at de kommer simpelthen til at sige op, de kommer til at søge over i andre brancher, og så begynder det at blive rigtig dyrt, for så skal vi til at betale vikarudgifter, sådan som man ser i Norge og andre steder, hvor de har mangel på det her personale. Så vi skal have løftet de her grupper, og det kræver, at der, jeg tror ikke, det er nok bare at afsætte et større rum inden for det normale forhandlingsrum. Man er nødt til, og det har Dansk Folkeparti jo været tilhænger af tidligere sammen med Enhedslisten, at man tilfører en særlig pulje, der kan løfte de her fag. For vi skal også huske, også en politisk beslutning, der ligger til grund for, at de her kvindefag er dårligere lønnet i dag. Det er tjenestemandsreformen, som er en politisk beslutning, som placerede forskellige fag i forskellige løngrupper. Det vil sige, at vi har et politisk ansvar for at rydde op efter det her. Så synes jeg, der er en anden vigtig ting, for nu snakker vi kun om løn. Men en meget stor del af den ulighed, der er opstået gennem de sidste årtier, den er jo sket efter lønfordelingen, nemlig via skatteomfordeling, som jo har løftet og givet en enorm velstand til nogle grupper helt oppe i toppen af samfundet, mens at dem nede i bunden faktisk har oplevet en faldende indkomst. Altså dem, som for eksempel sidder løst på arbejdsmarkedet, og derfor for eksempel i perioder hvert år, det kunne være murere, som bliver sendt hjem om vinteren og skal modtage dagpenge nogle år, de har oplevet en indkomst tilbagegang, mens at dem oppe i toppen har oplevet noget andet. Det er en konsekvens af politiske beslutninger, så der har skiftende regeringer jo et kæmpe ansvar for, at uligheden er steget så voldsomt, som den er. Hvis man nu, Dennis Nørmark, lægger det, som Christian Thulesen Dahl har sagt, og det, som Pelle Dragsted har sagt sammen her, hvis man ser på meningsmålingerne i øjeblikket, læser dem, så kan man sige, at der er jo stadigvæk har været nu i en halvanden års periode massiv opbakning til den siddende regering. Hvis man ser på USA, det sidste halve år, så har vi set et kursskifte, kan man sige, både i den amerikanske førerskabspolitik, men også i del af den amerikanske debat, som det er svært at finde fortilfælde for. Hvad tænker du, når du ser på Danmark? Tænker du, vi kommer til at se i de kommende år et sådan pres for mere velfærd, bedre velfærd, højere betalt velfærd, at det, som Thulesen Dahl og Pelle Dragsted har beskrevet nu, bliver udviklingen? Kan man forestille sig det? Jeg skal i hvert fald sagtens forestille mig, at der kommer et meget stærkt pres for folk om at få et bedre dagtilbud, bedre plejehjem, mere valgfrihed, muligheden for at kan man sige, skræddersy ting lidt mere efter egne behov. Jeg tror, at den der forestilling om sådan en form for velfærdsmonopol, at det drives alene af den der butik, den som hedder staten, jeg tror ikke, den svarer ret meget godt til de moderne individer, der har lyst til, at ting i virkeligheden er passet dem og deres egne rytmer, og hvad de har lyst til, og deres behov, og hvad de synes. Og der er en one-size-fits-all-model, som har været statens, den er bare ikke særlig velegnet til den slags. Så jeg tror, der vil komme et ønske om, at der er en større grad af mangfoldighed i de tilbud, de bliver præsenteret for. Det, som liberalister har sagt i Danmark, dybest set fra den moderne velfærdsstat begyndte at blive bygget op i 60'erne, det har jo sagt, at det her det bliver simpelthen for stort. Det her det bliver for stor en byrde for økonomien. Det fylder for meget. Skatterne bliver for høje. Virksomhederne flygter. Konkurrenceevnen bliver forringet. Det har været det liberalistiske argument i 50 år. Det bliver også for dyrt. Der er nogle prioriteringer, som man ikke får gjort. I øjeblikket så lader vi om, vi kan bruge masser af penge på corona, ikke? Og vi kyler penge efter det, mens der er en masse andre ting, vi underprioriterer.
De prioriteringsdagsordner omkring sundhed, de kommer til at være på et tidspunkt, fordi vores udgifter til sundhed simpelthen ikke følger BNP. Så derfor så vil vi stå og skulle prioritere nogle sygdomme, hvad vi vil behandle, hvad vi ikke behandle, inden for den offentlige sundhed, inden for den økonomi, der ligger der. Og bare det alene gør, at vi skal have nogle politikere på banen til at vurdere, hvor meget vil vi faktisk betale for i den her butik. Hvor meget skal sundhedsudgifterne blive ved med at udgøre af den samlede pleje? Men modargumentet, og jeg er sikker på, at Pelle Dragsted vil sige det om et øjeblik, det er jo at sige, når du ser på, hvordan det er gået efter finanskrisen, da finanskrisen ramte, når du ser på, hvilke samfund i verden, der klarer sig bedst, som er mest konkurrencedygtige i øjeblikket, så ligger Danmark jo fint. Der er nogen, der vil sige, tanken om, at velfærdsstatens størrelse og den offentlige sektors størrelse er en møllesten om halsen på os, det er simpelthen forkert. Nej, men der vil jeg faktisk tilbage til noget af det, som Christian også talte om, også du og Pelle, altså at de folk, der arbejder ude i den offentlige sektor, føler jo faktisk, at de i virkeligheden godt kunne lave mere, altså at de laver det forkert, at de føler sig optænkt, de føler sig stresset, de føler ikke, at de er i stand til at levere den vare, de gerne vil. Det er jo ikke nødvendigvis et spørgsmål om ressourcer og flere folk. Hvis du kigger på den her stakkels kvinde, der var på det her plejehjem, der stod der en her af omkring hende. Det er jo fordi, der manglede mandskab og normering osv. Der manglede nogle mennesker, der gjorde det rigtige. Mennesker, der var frisat til at løfte den her opgave tilbage til fagligheden igen. Så jeg tror ikke, altså den dovne, typiske danske måde at løse tingene på, det er at kaste flere ressourcer efter tingene og flere penge. Og det vil sige, det tror jeg ikke, vi kan blive ved med at gøre. Nu holder lige fast her, fordi det, du taler om, er, at man skal vise større tillid, og den offentlige sektor skal fungere bedre. Det tror jeg heller ikke, nogen af de øvrige paneler synes. Hvem er egentlig uenig i det? Dennis Nørberg, det centrale spørgsmål, har den danske velfærdsstat på en eller anden måde vist sit værd de sidste 30 år? Også med den størrelse, den har, som jeg siger før. Det er ikke en møllesten, vil nogen sige. Tværtimod sikrer det et stærkt og konkurrencedygtigt privat erhvervsliv. Jo, den danske velfærdsstat er jeg sådan set heller ikke imod. Det er en god konstruktion, som fungerer meget godt til det land og de borgere, der er i det her land. Det er det, man kalder en betinget ros. Nej, det skal forstås på den måde, at man kan sige, at Danmark er et enestående land. Det er jo et homogent samfund med en stor grad af tillid og en stor grad af respekt og automatisk solidaritet mellem folk. Der er tit for socialistisk hold en tendens til at tro, at det er den her kan man sige, statskonstruktion, der har skabt det. Der var også et Danmark før, at velfærdsstaten blev skabt. Der var også et tillidssamfund. Der var nu, Pelles nyeste bog handler om andelsbevægelser og alle mulige andre ting. De der grundsten var der i virkeligheden i Danmark før, at Socialdemokraterne opfandt det her store mekanisme. Så jeg tror, at nogle gange så underkender vi da, hvad der i virkeligheden findes i det her land. Jeg tror, når du har taget æren for det, du gerne vil i den danske udvikling, og Pelle har taget æren for det, så er der ikke meget tilbage til Socialdemokraterne. Det er afsted, værsgo. Jamen, altså, jeg synes, der er to forskellige diskussioner her. Den ene handler om det der med prioritet for eksempel inden for sundhedsvæsenet. Der er løsningen i hvert fald ikke flere private tilbud. Det kan vi jo se fra lande, der er gået den vej. De bruger mange flere penge på sundhed, end vi gør her. I forhold til det der med, hvem der skal løse opgaverne. Altså, jeg synes også, det er lidt en myte, at det bare er staten, der løser alle opgaver. Vi har et ret bredt, hvis vi kigger på vores velfærdssamfund bredt. Vi har selvejende institutioner, som jo også er en udløber af en ret særlig konstruktion i Danmark. Vi har fonde som OK-fonden, for eksempel, som driver plejehjem. Non-profit. Jeg er ikke spor bekymret. Vi har privatskoler, som drives, og friskoler, som drives non-profit. Jeg er ikke spor bange for andre aktører. Der, hvor jeg har et problem, det er, når, som vi ser i Norge og Sverige, at der kommer de her store koncerner, typisk ejer kapitalfond ind, med snablen ned i den fælles kasse, som vi alle sammen betaler for. Nu i talsats Christian Tusinddal tidligere det her, hvor han sagde om, altså hvis man kunne vise altså medarbejderne mere tillid, Dennis Nørmark er jo inde på det samme, hvis man kunne nedbryde en del af de systemer, en del af de byråkratier, den topstyring i den offentlige sektor, så ville tingene fungere langt bedre. Det er jo en gammel ambition. Jeg har endnu til gode at finde citater fra politikere, der ikke har ønsket nu i 40-50 år, hvor det slutter, der sagde, at det skal være lettere at være dansker. Ikke? Altså, det er en gammel kamp. Så bare her til sidst i denne her første runde, måske et svar fra jer alle tre. Hvis I ønsker det, og siger, at det er den rigtige vej at gå, mere tillid til i den offentlige sektor, mere decentralisering, mindre topstyring osv., hvorfor sker det ikke, Pelle Dragsted? Er det muligt at sige, at der er ganske enkelt en af 10 i de her ting, der er en egen logik i den her samfundsudvikling, der gør, at også om 10 eller 20 år vil der være flere byråkrater, mere detaljstyring? Der er mange årsager til det. Men en af årsagerne, som jeg ser det, noget af det, de diskuterer meget i min bog, det er fraværet af et formelt demokratisk indflydelse til for eksempel medarbejdere til andre grupper. Altså det er, at vi stadigvæk, selvom vi kalder os selv et tillidssamfund og alt muligt andet, har en ret
oppefra og ned struktur. Der er steder nogen inde på Christiansborg, der finder på et eller andet, det går tit hurtigt, og det er ikke så grundigt. Så bliver det rullet ud derude, hen over hovedet på dem, som egentlig har fingrene nede i bolledejen, og de bliver ikke spurgt, altså dem, som er på gulvet i den offentlige sektor. Og derfra opstår så problemerne, og jeg tror, at noget af det kan ske, ikke ved, at vi har rundbordssamtaler altid, men ved at give en langt større formel magt til de medarbejdere derude, som rent faktisk er dem, som løfter opgaverne. Når I går ud, Christian Tusinddal, og I er jo slet ikke alene, vel, men altså når I går ud og siger, nu vil vi sikre os for eksempel, altså man ser på ældreområdet i kommunerne, men det gælder jo alle områder, der er enorm forskel fra den ene kommune til den anden, ikke? Du kan køre over kommunegrænsen, og så er det en anden virkelighed. Hvis I ønsker at gøre noget ved det for Christiansborg, kommer det så til at ske det, som Pelle siger, så går I ud med krav, I går ud med direktiver dybest set, som der så skal nogle bureaukrater til at administrere. Der kommer bureaukratiet. Jo, vi vil jo hellere have, at de penge, vi kommer med fra Christiansborg til ældreområdet, rent faktisk ender med at være en hjælp til den enkelte ældre, end til en ekstra ansat inde på rådhuset. Så altså, det er bare, jeg tror, at den enkelte, største enkelt faktor i forhold til det, vi ser, det er i virkeligheden den der better safe than sorry. Altså, at vi er også styret af, at vi helst ikke vil ud i nogen shitstorm. Så som medarbejder i ældreplejen, eller hvor det kan være, nu havde vi eksemplet med Aarhus, altså, så bliver man jo også bange for, at man kommer ud i nogle frygtelige storme, når ting går galt, og det gør de jo en gang imellem. Og det der vil man gerne have et sikkerhedsnet. Og hvad er sikkerhedsnettet? Ja, det er, at man har gjort det, man lige præcis fik besked på. Man har levet op til det, der blev stillet som krav, og derfor skal man jo have skrevet det ned og skrive bagefter, at man rent faktisk har udført opgaven. Det, vi har set, skal lige udfordre det øjeblik ud, Christian Tusinddal, at det, vi har set det sidste år med håndteringen af corona, måden vi har tænkt det på, måden som regeringen, men også et flertal i Folketinget har fortolket det her på, er det ikke et udtryk for et meget gennemgribende forsigtighedsprincip? Du siger, frygten for shitstorm. Vi vil ikke se det gå galt. Vi vil ikke se plejehjem, hvor det pludselig er en fjerdedel af beboerne, der dør det her. Vi vil ikke risikere det. Fordi vi ikke vil risikere det, så træffer vi altså en enorm mængde af beslutninger og prioriteringer for at undgå den situation. Ser vi det udefra samfundsøkonomisk? Er der mange diskussioner? Men sagen er bare, det skal du gøre i en krisetid. Det skal du gøre, når tingene spidser til, så bliver man jo nødt til at gå ind og styre, måske også lidt strammere, end vi ellers normalt vil finde os i. Men du skal også ud af det igen. Og der skal du finde ud af, hvad skal normalen være? Og normalen skal jo være et eller andet omfang, det vi snakker om her, kredser om i den første del, det er jo et eller andet med, at den enkelte person, som vi har uddannet til at gå ud og gøre en arbejdsopgave, har vi så meget tillid til, gør den arbejdsopgave godt, at hvis vi har givet rammerne, altså tiden til vedkommende, til at gå derud, så bliver det også gjort på en måde, hvor vi kan være stolte over det bagefter. Hvad er risikoen for, at Dennis Nørmark, det ikke bliver midlertidigt? Hvad er risikoen for, at det, vi har set i politik over det sidste år, det, som alle har vendet sig til, er jo i virkeligheden at gå ind og administrere alle mulige små opgaver som en del af deres hverdag. Det gør buschauffører, det gør tjenere på restauranter. Det er, altså, vi har alle sammen påtaget os et element af bureaukrati her, ud fra den samme forsigtighedslogik. Er sandsynligheden for at sige, når man det her fører til, altså skal vi sige, mere frygt, mere angst og mindre tolerance over for altså, risici generelt? Ja, klart. Man kan sige, vi kan jo se, hvor meget frygt giver af politisk medvind. Ikke? Hvor meget man kan få lov til virkeligheden at udrette af ting, som vi typisk vil være meget skeptiske over for, fordi man har gjort folk bange. Og der ligger for enhver magtmenneske en fristelse i det. Altså, at man faktisk får lov til at bestemme rigtig mange ting, fordi man har fået gjort folk så tilpas bange. Og derfor har Christian ret, at vi skal få krabbet os tilbage til en normal igen. Og så skal politikere til at begynde at føre en det, som lidt kedeligt kan hælde en forventningsafstemning med borgerne på en lidt anden måde og sige, prøv, vi skal ikke løse alle jeres problemer. Vi kan ikke garantere noget som helst her i verden, der kommer til at begå fejl. Hvis vi bliver ved med at love jer, at vi kan skabe et samfund uden de her problemer, så kommer I til at leve under så en så stor dyne af regulering, at det dræber alt muligt andet. Men den samtale, den er svær for politikere her med deres borgere. Er du sikker på, at det er sådan, det vil gå? Er du sikker på, at det ikke er flertal? Fordi man kan jo sagtens forestille sig, at et flertal af danskerne vil se tilbage på det sidste år og sige, Gud, hvor har vi været glade for de her regler? Hvor er vi glade for vores smittetal og vores dødstal? Hvor har det fungeret godt? Vi skal videre ned, han har sagt, den vej. Altså, alting her fungerer som en pendul, altså, hvor der svinger tilbage. Og på et tidspunkt vil pendulet svinge tilbage mod frihed igen. Det er jeg ret overbevist om, fordi at folk tænker, det her det var alligevel for meget, altså det var for anmasende, det var for vildt, og der kommer jo til at være en ny sundhedskrise også. Der kommer en altså vi har haft en underdødelighed i Danmark i år, det vil sige næste år, så kommer der til at dø rigtig, rigtig mange mennesker. Hvordan i himlens navn skal vi håndtere det? Altså tæller du om pendulsvinger mellem liv og død i virkeligheden? Dagstød, ja. Men måske risiko, altså risiko at være meget risikoavers, og så være mere risikovillig. Dagstød.
Jeg synes, den der sådan liberalistiske fortælling, som har blevet bygget op her omkring, at folk er blevet fyldt med frygt, og det er derfor, at vi ser det her. Altså, jeg ser den simpelthen ikke. Jeg tror, det er en fortælling, I har gået og sagt til hinanden. Jeg synes, at folk de reagerer med sund fornuft. Og det er det, der har været drivende. Jeg tror ikke, at danskerne har gået med en dyb frygt over corona. Jeg tror bare, man har set på, hvordan forskellige lande har klaret sig, og man har vurderet, at den måde, vi har håndteret det på, det har ikke bare reddet flest liv. Det har faktisk også sikret størst mulig frihed. Hvis jeg bare lige gør det færdigt. Du snakker om frihed. Prøv at kigge på nogle af de lande, der ikke har håndteret den her krise ordentligt, som har fået hvor pandemien flere gange i forløbet er kommet ud af kontrol. Spanien, Tyskland, USA. Der har du set indgreb i frihed. Der har været, altså jeg har venner i Spanien, som har været i deres lejlighed i 3 måneder. Udgangsforbud. Du måtte kun gå direkte ned til supermarkedet. Hvis du gik en omvej på vejen hjem, så fik du en bøde. Herhjemme, undskyld mig, vi har ikke kunne gå ud på en bar, vi har ikke kunne gå i biografen, vi har ikke kunne gå til frisør et par måneder. Altså, jeg synes, det er en hysterisk, jeg synes, det er en hysterisk snak. Men det er jo ikke det samme som... Jeg vil ikke forsvare det lovhjem, at der var et brud på lovhjemmet, men der var jo en åbenlys fare ved det her meget, meget tætte drift af de her gnaver, det ved man jo ikke. Altså, men det var jo en risiko, pille, som var alvorlig. Det er jo ikke det samme som, at man så siger, jamen, det er gået så godt, så nu forlænger vi bare coronaperioden med brædder. Tag nu en helt dagsaktuel diskussion, vi nu har, hvor eksperter er ude at sige fra regeringens ekspertgruppe, at det her med mundbind, og som jeg tror var virkelig grænseoverskridende, da folk først fik at vide, at nu skulle man iføre sig mundbind for at måtte gøre det ene eller andet træde. At nu siger de, det kan godt være, at vi skal fortsætte med det, også efter corona. Fordi det har vist sig at være hensigtsmæssigt i forhold til at kunne begrænse smitte også af andre sygdomme. Forestil jer nu, at vi begynder at overhovedet at have en reel diskussion i de store landstingende medier i Danmark, af at det er bekvemt at have et bind for munden. Så skal vi ikke gøre det i fremtiden? Altså jeg mener, det er da et tegn på, at tingene, hvis ikke vi virkelig tager fat om det og diskuterer de her restriktioner, og også er parat til hurtigt at få dem væk igen, ja, så er det da noget ved vores grundlæggende frihedsrettigheder, som vi i virkeligheden forlader. Jamen, jeg tror bare slet ikke, det bliver aktuelt. Altså, jeg tror, at de ting kommer til at forsvinde. Jeg tror ikke, der er noget parti, der vil argumentere for, at man skal blive ved med at tvinge folk til at gå med mundbind. Altså, vi har været i en ekstrem situation. Det kan godt være, men jeg tror ikke, der er nogen partier, der kommer til at bakke op. Den er blevet håndteret i Danmark virkelig godt. Altså, hvis vi ser ikke bare på sundhedstal, men også på vores økonomi, vi klarer os bedre end stort set alle andre lande. Vi har, og det er ikke regeringens ære. Det er sådan set, og tror jeg også, hele det, vi snakkede om før med tillidssamfund, og folk tager ansvar for hinanden. Og det betyder bare, at vi har klaret os godt, og vi skal nok komme tilbage til normaliteten igen. Det er ikke i tvivl om, danskerne de er mennesker, som elsker frihed, og de har ikke tænkt sig at finde sig i det. Jeg bliver ved med, at det har været sund fornuft. Historisk pille, når man kigger på den slags ting, så kan man se, at når man laver flere af den slags restriktioner for eksempelvis at beskytte folk, så er det svært ved at rulle dem tilbage. Terror har været et rigtig godt eksempel på det. Der har man haft enormt mange ting, som man har haft enormt svært ved at fjerne igen, og som stadigvæk ikke er fjernet den dag i dag, fordi vi stadigvæk render rundt af angst for det. Politikere er ikke onde mennesker, men fristelsen for at styre er enormt stor. Fristelsen for at sige, så har vi lavet det her, hvis det skulle gå galt, kan vi henvise til det, den er enormt stor. Så jeg deler ikke din naivitet, undskyld mig Pelle, i forhold til det her. Jeg tror, der vil være mange af de her ting, når vi kigger tilbage på 5 år, som ikke er blevet rullet tilbage, fordi at man tænker, det er meget godt at have i baghånd, for historisk har det været sådan. Men når du snakker terrorlovgivning og sådan noget, er jeg fuldstændig enig. Og der er der lavet nogle helt andre omfang af indgreb i den personlige frihed. Altså sådan noget som overvågning via lokning og andet, hvor man fortsætter ulovligt i strid med EU-regler med at overvåge folks... Men den grundskabsinstitution... Jeg synes bare, at den her fortælling om, at vi har mistet så meget frihed under den her corona, jeg synes, det har været en enorm lav pris at betale i Danmark, sammenlignet med mange andre lande, for at vi faktisk er kommet så noget igennem det her. Men jeg er da fuldstændig enig i, at vi skal da være sindssygt opmærksomme. Jeg synes også, at den regering, vi har nu, optræder magtfuldkommen på mange områder. Det synes jeg sådan set også tidligere regeringer har gjort. Og derfor ved jeg også, nu sidder jeg ikke selv i Folketinget længere, men for mit parti har det været helt afgørende, at alle de ting, der er blevet lavet, der er for eksempel blevet lagt det, der hedder en sundhedsklausul ind, så det løber ud af sig selv. Og det har det været netop ud fra det perspektiv, at det er vigtigt, at det ikke bare fortsætter. Men I er jo et parti, som har en, skal du sige, jeg har sagt, historisk skepsis over for, hvordan kommer myndighederne til at anvende de kontrolmekanismer, som bliver indført? Hvordan vil skiftende myndigheder og skiftende politiske vinde? Hvad kan det betyde for det? Har du tillid til at sige, fordi Nørmark har vel ret i at sige, at der kan være en energi i de her ting. Der kan også være en forventning hos befolkningen om, hvis det virker dengang, virker det igen næste gang?
Jeg tror bare, folk glæder sig til at komme tilbage til Roskilde Festival og alt muligt andet, og og komme tilbage på, ja, og leve det normale liv, og derfor tror jeg, at det her, det vil forsvinde, men selvfølgelig skal vi være hammerne opmærksom på det. Jeg synes bare, at den der fortælling, som er blevet bygget op, er lidt hysterisk, altså med Drain the Swamp og alt muligt andet fra ledere på højrefløjen. Altså, jeg synes, det har været lidt hysterisk, for at være helt ærlig. Nu sidder jeg jo i de der forhandlinger, nu skal vi mødes igen på mandag og have en ny diskussion om genåbning, og det er som at diskutere op mod en stor maskine, altså det her med, hver gang vi taler om, vi skal fjerne noget igen. Fordi det bliver sådan, at jamen, det er jo nemlig rigtig fornemmelsen er, det er jo gået meget godt i Danmark. Ikke? Altså, vi er jo glade for, at det er gået så godt i Danmark, specielt i sammenligning med lande, hvor vi virkelig tænker, puha, de har det rigtig slemt. Og derfor har vi også en tendens til at sige, så må vi vel bare lade det fortsætte, som det er. Og det vil sige, at hver gang vi skal fjerne noget, så får vi jo at vide, det er der en risiko ved. Er I klar over, risikoen er, nu fjerner du en restriktion. Nu giver du danskerne noget frihed tilbage til at mødes i en større forsamling. Det er der en risiko ved. Nu vil vi fjerne mundbindet fra Dansk Folkepartis side, så får vi at vide af eksperterne. Det er der en risiko ved, osv. Og derfor er der jo en grundlæggende tanke om, det må vi hellere være forsigtige med. Ikke? Og det er derfor, jeg tror også, det er nødvendigt, der er politisk virkelig et skub, altså et push for at få fjernet de her restriktioner, ellers vil de ikke ske. Og slet ikke i det tempo, som jeg tror, danskerne egentlig forestiller sig, de bør fjernes, så man igen kan på et eller andet tidspunkt komme til koncerter og lignende. Se, nu holder vi lige en 2 minutters pause. Der skal fyldes kaffe og vand i glasene. I kan gøre det samme hjemme hos jer selv. Husk at sende spørgsmål, indlæg og kommentarer ind. Jeg har en liste med spørgsmål, indlæg og kommentarer, vi ikke har nået. Vi starter om 2 minutter, når vi starter op igen med en række af dem, og så kommer der flere til. Vi har en halv time tilbage til at diskutere i forlængelse af de ting, vi har snakket om her, og så også til at diskutere det politiske landskab og udfordringerne i årene, der kommer. 2 minutters pause, så starter vi igen. Velkommen tilbage. En halv time har vi. Jeg læser lige et par indlæg. Et eller to, Dan Marksen skriver. Jeg tror oprigtigt ikke, at faglig opkvalificering er løsningen. Jeg tror, vi skal grave et spadestik dybere. Højskolebevægelsen bliver skabt på grund af åndelig dannelse. Jeg tror, skriver Dan, at man skal samle land og by i et fælles projekt om åndelig dannelse, hvor man ikke peger fingre af hinanden. Chris Hvidberg skriver. Et generelt stigende problem, der i den grad splindrer os, er definitionsretten, som forskellige segmenter ønsker at tage patent på. Hvad er Danmark? Og hvordan bør vi som nation følgelig agere? Mange hævder, at dette hint ikke er ægte dansk, og dermed forkert, på både nationalt og internationalt niveau, skriver altså Chris. Nogle tanker om panelet fra dette, spørger han. Vi havde en tidligere kommentar, der kom ind i dag. Philip Løvedal skriver, er demokratiet egentlig årsagen til, at vi er opdelt, når 51% stemmer kan bestemme over de sidste 49% af stemmerne? Er det rimeligt, eller bør alle beslutninger træffes med 60-70% opbakning fra Folketinget, og især i en krisesituation som nu?
Send spørgsmål, indlæg og kommentar enten til enkeltmedlemmer af panelet eller til panelet under et. Flere af de her temaer, dem vender vi tilbage til om lidt. Og lige for at gribe fat i den med globaliseringen her, Pelle Dragsted. Christian Thulesen Dahl åbnede jo diskussionen for en time siden med at sige, det vi har set over de sidste år under coronaen, det er, at folk har vendt sig hjem af, de har orienteret sig hjem af, og vi har set, at nationalstaterne er trådt i karakter på en anden måde. Er det rigtigt? Ja. Yeah. Det er jeg sådan set langt hen ad vejen enig i. Altså den der fortælling, vi har hørt de sidste, ja, i hele den her nyliberale epoke om, at staterne, de var ikke længere rammen stort set for noget politisk, og de måtte bare overgive sig til de globale markedskraft, og hele Corydons fortælling kan huske den om nødvendigheden, politik og konkurrencestaten og alt det der. Ja. Det har jo vist sig, at staten har spillet en enorm rolle. De nationale stater har spillet, har været forskellen på... Altså, du ikke få til noget fra Bjarne Corydon, som du gerne vil gøre til altså neoliberalismens altså galionsfigur her, ikke? Det har han et godt bud på i hvert fald. Men det var jo Lenin, der sagde, altså arbejder for en, ja, ikke? Altså, man kan sige, så ideen om, at grænserne skal falde ned, og vi har en gensidig afhængighed, og vi har en global skæbne, den kommer vel ikke fra højre. Jeg ved godt, der er mange, der vil skabe det her modbillede mod det nationale og det internationale, men for mig er forudsætningen for et stærkt internationalt samarbejde, det er, at man også har en national politisk ramme. Det er jo her, vi har de stærkeste demokratier. Det er her, vi har vundet de vigtigste sociale rettigheder for folk. Så dem, der ligesom siger, at vi skal helt opløse den nationale ramme, det har jeg aldrig nogensinde været enig i. Det betyder ikke, at vi ikke skal være dybt og stærkt engageret i internationale koalitioner, alliancer, aftaler på klimaområdet og for at bekæmpe skattely, og det er enormt opløftende, det der er på vej på skatteområdet nu internationalt. Men jeg synes, at den her krise har afkræftet det her billede af staterne som sådan nogle magtesløse, der bare skulle tilpasse sig de internationale kapital. Så lige præcis på det her spørgsmål, bare hjælp, der er du enig med Christian Thulesen Dahl? Jeg tror, at Christian ligger mere vægt på måske det nationale også meget som sådan at man er faldet tilbage meget på, også som identitet. Jeg snakker måske lidt mere om institutioner, ikke fordi jeg siger, at identitet ikke betyder noget. Du er ikke helt et ja eller nej, Pelle Dragsted. Altså i forhold til at sige, at du, når du siger, at nationalstaterne har vist deres levedygtighed og deres relevans på en måde, som der var blevet kastet tvivl omkring for 10 år siden, så er du enig med Christian Thulesen Dahl? I den del af, hvad Christian siger, det er sådan set fuldstændig enig. Nørmark, er det rigtigt? Fordi mit modspørgsmål til Christian Thulesen Dahl, da diskussionen startede, det var jo at sige, at på alle mulige områder har vi set, at globaliseringen buldrer sted. Der bliver sendt masser af varer, masser af containere, Mærsk kommer ud med overskud, jeg skal hilse og sige fra Amazon og alle mulige andre virksomheder, det går rigtig fint. Jeg synes, kapitalismen kommer sådan set fint nok ud af det. Det, der ikke kommer så godt ud af det, det er de overstatslige samarbejder. Altså man kan sige, EU har jo stået noget afpillet tilbage i den her situation, og det er jo ikke den eneste gang, at EU har vist sig ikke at kunne hjælpe os. Altså migrantkrisen, der fejlede de. Finanskrisen, der fejlede de. Mundbind og værnemidler fejlede de. Vacciner har de fejlet big time. Så spørgsmålet om vi kan blive ved med at putte så meget politik over et overstatligt system, som i virkeligheden er så dysfunktionelt, og hvor folk i virkeligheden er så forskellige, de forskellige lande på kryds og tværs, at det her ikke rigtig kommer til at fungere. Det tror jeg må være lærende af det her. Min EU-skepsis er blevet større i den her krise. Altså, jeg har ikke mistet ideen om, at markedet og globaliseringen, den kan man sige, den friere, uregulerede del i virkeligheden ikke fungerer, men jeg har godt nok mistet noget tiltroen til, at den statslige, overstatslige styring af det her er en god idé. Men Pelle Dragsted, nogen vil jo sige, at det bliver folk som dig, der ønsker at tæmme kapitalismen eller sætte grænser for kapitalismen, der får brug for EU i de kommende år, fordi det jeres rigtige fjende, udover altså Bjarne Corydon naturligvis, det er Amazon og de andre. Hvis I skal gøre noget ved Amazon, hvis I skal gøre noget ved den form for kapitalisme, hvis I vil gøre noget ved voldt og nemlig, så er det gennem EU, så er det gennem tiltag som Margrethe Vestager, og uden EU som et værktøj til at tøjle, kan du sige, den globale kapitalisme, så har I tabt. Så man skal huske, at EU selv er et redskab, der har utøjlet den globale kapitalisme. Det er jo EU, der har skabt fri bevægelighed af kapital i Europa og fri bevægelighed af arbejdskraft, som bliver misbrugt til at importere og underbetale det uorganiserede arbejdskraft osv. osv. Men når det er sagt, så er jeg da varmt tilhænger af alle de steder, hvor EU faktisk spiller den rolle. Jeg synes, det er forbilledeligt, hvad Margrethe Vestager har forsøgt. Lige nu pågår der jo et arbejde i OECD på en fælles global minimumsats på selskabsskat, hvor EU øjensynligt er positiv. Altså det er USA, som også ser ud til at bakke op om det. Det er da super fint. Så der er der ingen tvivl om, at hvis man skal tæmme internationale kapitalkræfter, så er der også brug for internationalt samarbejde. Vi skal bare ikke glemme, at der er altså også ting, vi kan gøre herhjemme. Vi er ikke så magtesløse, som vi er blevet bildt ind gennem de sidste årtier. Vi kan godt, det, at vi for eksempel har fået det omfang af ulighed, vi har fået i Danmark, det var ikke nødtvunget, som vi blev bildet ind, at det var helt nødvendigt for at kunne klare os i konkurrencen osv. Det var politiske beslutninger, og det er det, jeg er glad for med coronakrisen, at den har vist, at den der fortælling
den er væk. Og det vi ser i USA nu, hvor meget overraskende, synes jeg, Joe Biden træder ind på scenen med en meget mere aktiv, sådan intervenerende politik i økonomien. Det er jo enormt løfterigt. Altså det vi oplever lige nu er et kæmpe økonomisk paradigmeskift i retning af mere demokratisk beslutningstagning og mindre markedskræfter. Lad os lige prøve at holde fast i det, fordi det er jo fuldstændig rigtigt, at i USA ser vi nu Joe Biden sige ting og gøre ting, som Bernie Sanders var stort set den eneste på den nationale scene, der talte om for 4-5 år siden. Ikke? Og det, du kalder det overraskende, det tror jeg mange iagttagere vil være enige med dig i. Føler du, Pelle, og også i lyset af bogen, du har skrevet, den modtagelse, den har fået, tænker du, når man der er et momentum nu, altså der er dybest set, altså for at sige det på jævn dansk, også i Danmark, en alliance eller et interessesammenfald mellem det socialdemokrati, der har regeringsmagten, og så jer, der står til venstre for socialdemokratiet, i forhold til at styrke solidaritet, fællesskab og velfærd i de kommende år. Tænker du, momentum er med jer, er med den bevægelse? Det oplever jeg, at det er på det spørgsmål. Vi kan vende tilbage til andre spørgsmål. Men på det økonomiske spørgsmål, der mener jeg klart, der er et momentum. Og det starter egentlig helt tilbage med finanskrisen og hele den uretfærdige oprydning, der er efter den, hvor dem, der skabte krisen, de løber med pengene, og dem, der blev opfrændt, de betaler regningen. Og man kan sige, at den her pandemi og den måde, at staterne har vist deres evne til at gå ind og understøtte økonomien og altså hele den her fortælling om velfærdssamfund og staten som sådan en byrde på erhvervslivet, det har vist alt andet med den her krise, og det der skal man huske, at hvis man kigger sådan historisk på det, så er det jo tit de der store kriser, der udløser paradigmeskiftet. Det var 2. verdenskrig og staternes rolle der blev banet vejen for det velfærdssamfund og de socialstater, vi så i Europa. Det var oliekrisen og sammenbruddet der banede vejen for 40 års nyliberalisme, og jeg tror håbefuldt, at den krise, vi har været igennem nu, vil være starten på en ny og mere sådan solidarisk, socialt retfærdig epoke. Og det synes jeg, der er meget, der tyder på. Den bold over til dig, fordi i den interview, du gav til Vidensfestival for nogle uger siden, der beskrev du, kan du sige, hvordan status er over i det borgerlige idélandskab og i det borgerlige Danmark. Ikke? Og der, nu skal jeg ikke parafrasere dig, men der signer du et billede af at sige, at der, hvor det borgerlige Danmark er nu, der føler du, at I skal idéudvikle for at komme tilbage i kampen. Vil det være rigtigt at sige? Og så holder jeg lige fast, fordi det siger Pelle dybest set ret. Når Pelle siger, at han oplever et momentum nu på den økonomiske dagsorden, på spørgsmålet omkring statens rolle, helt basalt, der siger han, der ser han en i virkeligheden en form for parallelbevægelse i USA mellem den amerikanske venstrefløj og det mainstream demokratiske parti, og i Danmark mellem Socialdemokratiet på de her områder, jeg forstår godt forbeholdet, og så en venstrefløj. Ser du også, at der er det momentum nu? At man skulle da lede under en sten, hvis man ikke ville give Pelle ret i det, fordi det er jo tydeligt, at man kan sige, der er momentum for venstrefløjen, og det har været de sværeste år at være liberal i for øjeblikket. Det siger ikke så lidt. Vel? Nej, men det er det. Altså, det er jo indlysende. Altså, at den liberale position er blevet forladt mange forskellige steder, og derfor skal vi jo tilbage og tale, prøve at forklare, hvorfor den måde, vi kører de her store statslige institutioner på i vores del af verden, faktisk ikke over tid er holdbare, og hvorfor de er for tunge og for dysfunktionelle. Jeg er meget inspireret i de her dage af, blandt andet også coronakrisen, hvordan man i nogle lidt mere smidige stater, f.eks. i Asien, har løst det her langt hurtigere. Altså ofte så bliver vi sådan meget hurtigt og peger fingre af den og siger, at de er jo heller ikke demokratiske osv. Men Sydkorea er et demokratisk land. De har klaret sig relativt godt. Singapore har ikke demokratiske institutioner på samme måde, som vi har på alle måder, men de har nogle enormt effektive stater. Der sker nogle interessante ting i Asien i øjeblikket, hvor frihedsdagsordenen og risikovilligheden muligvis er større. Altså, grund til, at kineserne udvikler sig meget, det er, fordi de tager nogle større chancer, end vi gør. Både på miljø, det er fuldstændig givet. De gør det også på teknologi og andre ting, hvor vi er meget påpasselige, vi er meget forsigtige. Siger du, at danske liberalister nu skal søge deres inspiration i Kina? Ja. Og Singapore. Ja, det gør bare, det bare for dem, synes, bare for dem, der sidder og følger med derhjemme nu, ikke? I forhold til, Jamen prøv at høre, det skal tages med et grans salt, det ved jeg godt. Men der sker der er en rivende udvikling i gang i de her lande. De har klaret coronakrisen formidabelt godt, mange af de her steder. Fordi de har nogle smidighed og en hurtighed, som de her lidt tunge stater, vi har i Nordamerika og i Europa, ikke kan på samme måde. Der er det, man sådan lidt åndssvagt kalder for agilitet. Ikke? Altså, de virker som om, at de kan reagere hurtigt. At det kan være, at der er statens grundlæggende opgave at klare defineret her. Staten skal løse 100 milliarder ting hos os. Og det er, fordi den har fået så afsindig mange opgaver klaske på efter tiden, at den sådan set udfører dem alle sammen relativt middelmådigt. Hvis man nu havde en lidt mere, kan man sige, stram forståelse af, hvad staten skulle gøre. Så har coronakrisen godt? Jeg synes ikke, staten. Jamen,
Der er andre steder, hvor man var hurtigere, end vi var her. Det må man bare indrømme, at de var. Og jeg tænker, jeg synes, at fremtiden for liberale handler om at se efter steder, hvor risikovilligheden er større, hvor friheden er større, muligheden for at agere, tjene penge, skabe, være entreprenant er større, end den er herhjemme. Tusind Dahl, drømmer du om en stat, der fylder mindre, både i forhold til, hvor stor den del af BNP den udgør, eller opsuger, eller som strømmer igennem den, men også i forhold til, hvilke områder og hvilke opgaver den påtager sig? Altså for mig, jeg har ikke sådan et bestemt mål, staten skal fylde af den samlede økonomi. Jeg har ikke noget problem med, hvis staten samlet set fyldte en anelse mindre i Danmark, hvis det er sådan, at det er fordi, der er stadigvæk et godt samspil mellem offentlige og private. Mere? Men Nej, så skulle den fylde nogenlunde forholdsmæssigt det samme, så hvis økonomien vokser samlet set, så kan den offentlige sektor selvfølgelig vokse. Men min pointe er sådan set, at grundlæggende er tilhænger af den arbejdsfordeling, vi har lavet i Danmark. Altså grundlæggende er tilhænger af, at vi har nogle af de her kerne velfærdsopgaver, som vi har valgt at løse i fællesskab, og som vi finansierer igennem vores fællesskab. Og det er jo fordi, jeg grundlæggende tror på, at hvis man får mere af det der opdelte samfund, og jeg tror også, det kommer. Altså det er ikke fordi, jeg kan også være dårlig til at forudse fremtiden, som du sagde, du var før. Men altså, jeg tror sådan set, der kommer mere af det, fordi jeg tror, der vil være mere velstillede folk, som vil forlange noget mere, og de vil komme med en efterspørgsel, som vil blive leveret af nogle private. Og derfor vil vi også af den her vej få et mere opdelt samfund. Men det synes jeg ikke nødvendigvis er særlig godt. Så for eksempel tage sygehusområdet. Ja. Jeg foretrækker, at vi har et sygehusvæsen, der gør, at danskerne er så trygge ved det offentlige sygehusvæsen, at de faktisk ikke synes, de har særlig stort behov for at gå hen på privathospitalet. Fordi jeg tror på, at det er en fordel for os alle sammen, og der har Pelle jo også ret, når man ser på, hvordan vi sammenligner vores, altså hvor mange penge bruger vi på vores sundhedssektor i forhold til USA, så bruger vi forholdsmæssigt mindre. Og det gør vi måske, fordi det er mere effektivt. Og hvorfor det er mere effektivt? Det er, fordi lægerne for eksempel ikke kan shoppe rundt så meget mellem offentlig og privat, og dermed bare shoppe lønningerne op. Så der er nogle mekanismer i det danske sundhedsvæsen, der gør, at det måske egentlig er forholdsvis omkostningseffektivt at gøre og levere meget sundhed for pengene. Men har en ting er ligesom, kan du sige, hvad det pragmatiske svar er, eller når du beskriver det, som du gør nu, så siger du, det er fordel af lønningernes løn. Ja, men har du, er der en ideologisk... Er det det? Er der en ideologisk... Nu har du endelig fået... Nu, i dag, kan man sige, har Christian Thulesen Dahl fået lov til at indtage rollen som midterparti, ikke? Har du et ideologisk problem med det, Christian Thulesen Dahl? Har du et ideologisk problem med at sige, når man der er privatskoler og privathospitaler eller privatplejehjem, og det kommer til at fylde mere? Fordi der er jo nogen, der vil sige lige meget, hvad Pelle oplever, lige meget, hvor pilen peger hen nu, så kommer vi til at se, drevet af globalisering, drevet af alt muligt andet, en stigende ulighed, og en ghettoisering i begge ender, han altså. Den ideologiske, det har jeg ikke, så længe vi sørger for, at det i virkeligheden er et nogenlunde frit valg for alle, også uanset pengepunkt. Så det handler jo meget om vi er villige til at finansiere det i fællesskab. Fordi du kan jo sagtens have en situation, hvor du siger, det er jo den diskussion, vi har taget, når vi har prøvet idéudviklet også i borgerlige rækker, det er jo, kan du lave en frit valgstankegang, hvor du virkelig siger, at vi har finansieret det i fællesskab, så Clement, han har ret til et eller andet, enten at børnene går i skole, eller at du skal på plejehjem på et tidspunkt. Og den fælles betaling, du har været med til at betale ind, den kan du egentlig tage med forskellige steder hen. Og så kan folk byde sig ind, du sagde det også med friplejehjem og friskole osv., at så kan man i virkeligheden få leveret sit tilbud der. Så er spørgsmålet selvfølgelig, når vi taler for eksempel skolevæsen, så betaler vi i fællesskabet en vis andel, og så betaler du privat en andel. Og hvis den bliver for stor, den private andel, har du så i virkeligheden gjort, at det kun er til fordel for de mest velstillede? Og så får jeg et ideologisk problem med det, fordi jeg vil gerne have et samfund, hvor Henrik Poulsen, der blev direktør for DONG, altså han kom fra mit lokalområde i Midtjylland, gået i samme gymnasium og sådan noget. Og jeg tror faktisk, der er en fordel ved, at folk, der er heroppe i samfundet, og folk, der er her i samfundet, de har en baggrund, der ikke er så forskellig fra hinanden. Så når de taler om tingene på deres virksomhed, så forstår de også hinanden. Og det er derfor, det startede også den her udsendelse, det var så i forhold til medievirksomhed. Ja. Men altså det der med, at man ser jo verden derfra, hvor man er. Og hvis man er, nu snakker vi siloer på omkring sociale medier, men vi kunne også tale siloer i forhold til, at du bor i din velhaverghetto, eller du bor i din anden ghetto, og du kommunikerer ikke med hinanden, man ser ikke hinandens verden. Og det der med, at så skal man læse en bog, fordi så må vi prøve at forholde os til, hvordan er det over i den anden silo. Det var jo sådan set rare, hvis vi bare kendte hinanden. Og det er der, hvor vi i historisk, i hvert fald i mange årtier i Danmark, da vi fik samlet os lidt, at der har vi faktisk haft noget skolegang og noget uddannelsessystem, der har sikret, at vi kender hinanden. Men mellem den position, som du taler for nu, Christian Thulesen Dahl, og så Nørremarks position, det er rigtigt at sige, at her har det borgerlige Danmark en diskussion, man skal tage med sig selv i de kommende år. Jeg er jo i den forstand, hvis vi sådan skal
forfinet, så er jeg jo sådan nationalkonservativ, altså, og du er liberalist. Altså, der er jo en, eller liberal, det er jo, så skal du selv finde ud af hvor. Men der er jo selvfølgelig, ligesom der er på jeres side, der er jo en forskel, og det skal der jo også være. Og der hvor jeg jo egentlig, altså jeg ser det som, det er jo rigtigt, der er sådan en pendul, der svinger fra den ene til. Den modvægt, der måske er nu, og grunden til, at I snakkede om før, at der sker noget i USA, der sker noget i Danmark osv., i forhold til sådan, det er måske fordi, det borgerlige Danmark i min optik blev kapret for meget af den der liberalistiske tænkning, og det blev for meget en diskussion om penge, og at nu skulle vi også lade dem, der havde i forvejen, have noget mere, fordi så ville det skabe en vækst, der gjorde, at det dryppede ned på alle mulige andre. Og så er det klart, når folk så, de fleste, får nok af det, ja, så er der nogle andre, der får lov til at prøve i en overræng. Men hvor meget, Christian Thulesen Dahl, ikke fordi det skal være den der meget simple taktiske diskussion, hvor meget deler du så i lyset af det, du har sagt i de sidste 10 minutter? Hvor meget deler du projekt, havde jeg sagt, med liberalistiske partier, partier, der ønsker liberalistisk Danmark, og hvor meget deler du i virkeligheden projekt med Mette Frederiksen? Jamen det kommer an på, hvor meget de dæmper deres økonomiske iver, og hvor meget de i virkeligheden taler åndelighed og sådan nogle ting. Fordi der er jo nogle ting, vi er rundet af, også liberale folk i Danmark jo er liberalistiske folk, er rundet af i forhold til det åndelige, som jeg sagtens kan købe mig ind på. Men i forhold til det økonomiske, der er der helt klart nogle hårde klasse, og det er også derfor, vi i Dansk Folkeparti har jo defineret os selv som det borgerlige Danmarks sociale samvittighed. Altså der, hvor vi skal være en forskel fra nogle af de andre partier. Som du ser velfærdsstaten og de spørgsmål, vi har diskuteret i dag, på velfærdsstatens indretning, på den økonomiske politik, hvad du nu vil kalde det, ligger du tættere på Mette Frederiksen der, end på en liberal dagsorden? I hvert fald på en liberalistisk dagsorden. Men det er jo igen sådan en, fordi der er jo mange liberale, meget liberalt tankegods i det danske samfund, som jeg tror egentlig, folk på den røde side af stregen egentlig også vil bekende sig. Men når vi taler om den økonomiske politik, så ser du en meget stor fællesmængde med Socialdemokratiet. Ja, den måde, de udøver deres magt på lige nu, der er der ingen tvivl om, at det er der. Vi har jo selv været med til også, når det handler om for eksempel muligheder for, at udenlandske kapitalfonde kan gå ind i det københavnske boligmarked osv. og hive nogle store gevinster ud. Der har vi jo faktisk været dem, der prøvede at gå ind og skabe et flertal for noget rimelighed. Det var vel det, der var, kan du sige, det borgerlige Danmarks problem for 20 år siden, da Anders Fogh fik magten, for godt og vel 10 år siden, da Lykke fik magten. Det her er det borgerlige Danmarks problem. Er der et fælles projekt, der favner fra Dansk Folkeparti og dele af Venstre og de konservative for den sags skyld, som vil være enige med meget af det, som Thulesen Dahl lige har sagt, og så over til dem, der ønsker en eller anden form for samfundstransformation. Jeg vil sige det, at på den måde, at de borgerlige har jo selv inviteret det her uhyre indenfor, og vi har jo selv været med til at øde. Hvilke uhyre taler du også? Jamen ufrihedens uhyre i virkeligheden. Fordi man kan sige, at nu er det corona, vi alle sammen er skide bange for, og derfor så laver vi forskellige restriktioner. Men i de sidste 20 år har det været med Dansk Folkepartis medvirken udlændinge, som vi har været sindssygt bange for. Altså at muslimerne og de andre folk, de kommer og eroderer hele vores samfund, og derfor så skal vi sætte forskellige former for begrænsning af vores frihed. Og for det har vi jo gjort. Objektivt har vi jo sat flere barriere op, lavet flere og flere regler, som begrænser hinandens frihed, fordi vi var bange for den her trussel. Så vi har sådan set selv været med til at invitere op til bal i den der ængstlighedens politik, der handler om, at vi skal identificere en fare, og så skal staten nok komme og regulere det og lovgive det og sørge for at sikre det. Og derfor har vi dræbt liberalismen selv. Altså, vi har vendet folk til, at deres frihedsrettigheder ikke var så vigtige som tryghed. Vi har også talt tryghed i enhver tale. På udlændingeområdet? På udlændingeområdet. Okay. Og hver gang, der er blevet strammet, så har folk jublet derude, fordi ængstelsen har virket. Ligesom hver gang, at Mette Frederiksen har strammet coronaskruen, så har folk jublet, fordi at de igen føler sig betrygget, at der er nogen, der har kontrol over den her fare, som er blevet identificeret. Og det er jeg ked af. Jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes, det er synd, og jeg har brugt meget af mit liv på at prøve at tale imod det. Men det har virket, fordi jeg har skaffet vælgere. Det gjorde, at man i år efter år kunne blive ved med at fejre sejre i den borgerlige blok, fordi man lovede det her. Man holdt ikke fast på sine principper, man gjorde noget andet. Men vi er lidt over i det der før også, hvor vi talte om folk, de følte sig kørt af sporet, fordi de var kørt af sporet, eller det var en følelse, som de blev fortalt. Ikke? Altså, fordi jeg vil jo mene, at mange af de ting, som du siger, det monster, der er blevet skabt, sådan, det er jo reelt. Altså, det handler jo, altså når vi taler om indvandring for eksempel, primært fra mellemøstlige lande, primært fra muslimer, jamen så er det jo noget, der ændrer vores samfund fundamentalt. Og det kan vi se i de områder, hvor de udgør en stor del af lokalbefolkningen, jamen der har de områder ændret karakter grundlæggende, og det vil de jo gøre for hele Danmark, hvis de bare bliver flere og flere. Så det er jo ikke bare en italesættelse af et eller andet monster. Altså, det er jo et reelt problem, ja, som vi faktisk har. Det anerkender jeg. Jeg går ind for en stram indvandringslov,
Altså det handler ikke om, at jeg bare siger, at nu skal massen inviteres ind, for der, hvor jeg er bekymret, det er, hvor vores helt fundamentale grundlovssikrede retsprincipper, som er blevet et en efter en. Altså imamlove, og hvor folk, hvilke postnummer de har, og forsøg på, kan man sige, tage en enkelt gruppe, og så designe politikken, så det går så meget ud over dem som overhovedet muligt. Det går fandme ondt for mig som liberal, fordi jeg tænker, det er jo eroderet det, som Danmark i mine øjne står for. Altså. Ja, og jeg ville også langt hellere, hvis der havde været ansvarlige politikere i tide, der havde sørget for at lukke af ved hoveddøren. Altså det er i virkeligheden, symbolpolitik, Christian. Nej, det er ikke symbolpolitik, fordi det kan man da se, at når vi har ændret på reglerne, bliver strammet, så kommer der færre hertil. Så det er jo ikke symbolpolitik. Det er jo noget, du i virkeligheden bare siger, man ikke kan gennemføre. Det her, det er, vi kunne gennemføre, hvis der har været politisk vilje. Problemet er, at den politiske vilje har jo været der meget sent. Mm-hmm. Og det betyder jo, at du har haft en lang række årtier, hvor du virkelig har fået en ukontrolleret indvandring, der har gjort, at vi har områder, der tager karakter af at være et andet land end Danmark. Og så reagerer vi og siger, så må vi jo på anden vis prøve at få de områder til at fungere. Så laver vi ghetto-lov og lignende. Og så videre. Burkelov, det er jo en mobning af en befolkningsgruppe. Det er sgu da ikke noget. Det har ikke noget med, at det bremser indvandring. Det har man udsat sig en gruppe, så man generer gennemført hele tiden. Og det synes jeg er urimeligt. Jeg synes, at og den måde så har liberale sådan set eroderet deres. Vi prøver at holde sammen på et vist homogent samfund. Hvis man med de love, man indfører, Dennis Nørmark, også under den nuværende regering, sender et signal til omverdenen, kommer på forsiden af The Guardian, forsiden af New York Times, hvor man som potentiel flygtning tænker, der vil jeg faktisk helst ikke hen. Jeg tager over til Holland, jeg tager op til Sverige, så virker det vel. Så er det vel symbolpolitik, der virker, fordi det reducerer antallet af asylansøgere. Jamen det er sandsynligvis rigtigt, at det vil det gøre, men der burde være andre måder, man kan skrue på den der, end at skræmme folk. Man skal sørge for, at man får så elendigt et ry, man kan få internationalt, således at de holder sig væk. Jeg synes også, at der er en diskrepans. Det er ligesom om, der er en fortælling af, enten så synes man, at indvandring og integration er helt problemløst, eller også så mener man, så bliver man nødt til at ligesom støtte enhver form for stramning. Det er ligesom den måde, debatten her hjemme er polariseret på. Jeg tror, altså jeg er da i hvert fald fuldstændig enig i, selvfølgelig skaber det udfordringer i et samfund, hvis der kommer mange, der har en anden baggrund, og måske en anden religion, og måske endda kommer med traumer og alt muligt andet fra krigszoner. Men der er bare en eller anden diskrepans mellem, at det jo faktisk også på mange områder går meget bedre. Hvis man kigger ud i de områder, du taler om, så er der flere, der kommer i arbejde, der er flere, der uddanner sig, der er flere, der også begynder at gifte sig på tværs af religioner og alt muligt andet. Det vil sige, at og samtidig med det sker, så oplever vi, specielt måske også med Nye Borgerliges fremkomst, og Paludan som det værste eksempel, sådan en eskalering af den her meget, meget aggressive retorik og meget aggressiv politik over for det her. Det er ligesom om, at virkeligheden er lidt koblet af, fordi jeg tror, du har ret i, at der var altså man skal ikke bare sige, at det er bare noget, folk er blevet bildt ind. Der er folk rundt omkring, specielt i områder, hvor man, da man, altså specielt i 80'erne, samlede en hel masse mennesker i de samme områder, som kom hertil og som havde svære udfordringer af forskellige slags. Det var jo forkert, det var dumt, og der var nogen, der bar hele byrden af den her opgave med at hjælpe de her mennesker på flugt i sikkerhed. Du tegner et billede af en uddragsted, som Venstrefløjen vel har tegnet i 30 år, og siger, ja, der har været udfordringer, men det går bedre. Ja, der har været udfordringer, men det går bedre. Ja, der har været udfordringer. Det var vel stort set også det. Det ved jeg ikke, om vi om Venstrefløjen har sagt, men virkeligheden er i hvert fald nu, at alt tyder på, at det går bedre. Der synes jeg bare, at det, altså, min påstand er bare, at jeg tror ikke, det er enten at sige, at det her er helt problemløst, eller at sige, at det her kan vi aldrig løse. Men Pelle Dragsted, ville det ikke være rigtigt at sige, altså nu tager jeg ikke Socialdemokratiet med i det her, men er det ikke rigtigt at sige, at den bevægelse, vi har set, også på venstrefløjen de sidste 15-20 år, det er, I har bevæget jer længere og længere i retning af at købe ind på dele af Dansk Folkepartis analyse af at sige, at der er problemer, vi ikke har talt om, der er kultursammenstød, der er problemer med kvinder, som bliver undertrykt, som ikke har noget tilstrækkelig frihed, der er tabubelagt opgør, vi skal ind og tage. Altså, I har bevæget jer på diagnosen på mange af de punkter, men så har I fastholdt at sige, at på en eller anden måde er udviklingen med problemerne. Problemerne vil blive mindre, de vil blive mere håndterbare med tiden. Altså, jeg tror, problemerne vil blive mere håndterbare med tiden. Ja. Og det er da rigtigt nok, at der har der været perioder før i tiden, hvor jeg tror også er frygt for at ligesom bære ved til noget, man opfattede som et racistisk bål, eller et diskriminerende bål, har man været for dårlig til nogle gange at diskutere sådan noget som social kontrol og andre ting. Jeg synes, det er mange år siden, at det har været tilfældet på venstrefløjen. Altså, nu har jeg selv været der mange år og har selv deltaget i de debatter. Men det tror jeg er sådan set er rigtigt nok. Mit problem med de løsninger, som Christian og dem længere ude tilbyder, det er, at jeg tror ikke, at de vil føre til et samfund, hvor vi bedre kan finde ud af at leve sammen. Jeg tror tværtimod, at de i hvert fald noget af det er med til at polarisere yderligere. Men prøv at høre,
at det er simpelthen en virkelighedsfornægtelse, der vil noget, ikke? Altså, og lad os lige få virkeligheden bragt ind i det her. For 6 år siden, der kom der ganske mange syrere til Danmark. Og de kom vandrende på vores motorvej. Rigtig mange kan huske det. Jeg deltog i, jeg ved ikke hvor mange debatter på det tidspunkt, op imod sådan nogle politikere som dig, Fælle, der fortalte mig, at alle de her mennesker, de var kirurger, eller de var overlæger, ingeniører, alle sammen, og vi havde i den grad brug for dem. De lignede os, og de kunne bare lige gå ind på vores arbejdsmarked. Det er den gruppe, hvor man har nok gjort mest, også for at gøre det til den mest succesfulde integration af en udenlandsk gruppe, der kom til Danmark. Der blev lavet den her integrationsgrunduddannelse med arbejdsmarkedets parter, man satte ekstra økonomien. Der blev virkelig gjort en hel masse. Så får vi opgørelser nu, der viser, at syrerne i Danmark er en af de dårligst integrerede grupper på blandt andet vores arbejdsmarked nu i dag, her 6 år efter. Og jeg vil bare sige, det vidner jo om, at man kan ikke bare tage en gruppe fra et mellemøstligt land og sige, nu dumper vi dem ned i Danmark, og så gør vi lige typisk dansk noget her omkring og skruer nogle penge ind og siger til virksomhederne, vi ikke være søde at tage de her ud, og så kører det hele, fordi der er nogle grundlæggende ting, man ikke anerkender i det der kulturmøde. Altså man undervurderer simpelthen, at Danmark er og har lyst til at være med den danske befolkning, vi har, en forholdsvis homogen størrelse, der sådan set gerne vil kunne forstå hinanden og være tæt på hinanden. Jeg synes, det er en stråmand, fordi at jeg har i hvert fald ikke påstået, at det at tage imod for eksempel syriske flygtninge, som kommer fra en kultur, der er meget forskellig, men som også kommer med alvorlige traumer, mange af dem, at vi skal huske, at det er jo forfærdeligt, hvad der foregik i Syrien. Kan du huske det for 6 år siden? Jamen, det kan jeg tydeligt, og jeg kan også huske, at der sad jeg måske som rådgiver for den daværende leder af Enhedslisten, at vores tilgang til det var at sige, ja, det kommer til at skabe udfordringer, men vi har et ansvar for at være med til at løse den her problem. Så de var ikke med til at fortælle, at alle de her mennesker, de var veluddannede? Det mener jeg i hvert fald ikke, at jeg har været med til at fortælle på nogen som helst måde. Præcis, der var en undtagelse. Tværtimod, så synes jeg, det er vigtigt at sige, at det er svært. Og det kommer til at... det er en byrde. Men jeg synes bare ikke, at det er et argument for, at en situation, hvor vi har en diktator, som gasser sin egen befolkning, og som driver millioner af sin befolkning på flugt, hvor langt de fleste havner i nærområderne. Dit parti er vel det sidste i Folketinget, der ikke er villig til at sige, at det er vigtigt at sætte et eller andet antal. Altså, der er simpelthen en grænse for, hvor mange vi kan tage. Den der latterlige debat, selvfølgelig er der en grænse for, hvor mange man kan tage, men vi har jo taget den debat så mange gange, jeg ved godt, du griber tilbage i den. Så kan jeg spørge til dig, når det antal, du har sat, lad os sige 5.000 er nået, og der står en yazidi-kvinde, som har været sexslave hos Islamisk Stat, der banker på. Altså dig, der smider hende tilbage til Raqqa til Islamisk Stat. Det er en latterlig diskussion, det der, Christian. Vi bliver nødt til at have nogle flygtningekonventioner, som siger, at vi beskytter de mennesker, der kommer hertil. Fordi det handler om, hvordan vi hjælper bedst. Det handler om, at men hvis du kan jo ikke afvise dem, de folk, der kommer fra krav på beskyttelse. De 6 lande, du går igennem for at komme til Danmark, så afgør det vel også et eller andet, hvis vi selv skal træffe en beslutning om, men hvor mange vi kan tage. Men det er jo derfor, vi i EU burde have forhandlet en fordelingsnøgle i stedet for, at det var det her bingo, hvor alle lande prøver at gøre det så surt som muligt. Vi nærmer os de sidste minutter her. Spørgsmål, indlæg og kommentarer, så er det sidste chance om et øjeblik. Vi kommer til at gå et par minutter over tiden. Lad mig lige høre Dragsted her. Nu siger du før, du ser en situation, hvor der er på nogle dele i det politiske spektrum på højrefløjen en eskalerende retorik i de her år, samtidig med, at du ser, når du kigger ud på virkeligheden, så synes du, at du kan se tegn på, at det trækker i den rigtige retning. Du siger også, du mener, at det længe siden er I på venstrefløjen, i hvert fald der, hvor du har været med, ikke tog social kontrol alvorligt og talte om det. En af de diskussioner, jeg synes er interessant de sidste år, også når man ser, nu taler vi om USA før, men også når man ser på andre steder hen, vi kan se på udviklingen i Tyskland og på udviklingen i England, så kan man jo sige, synspunkter både for højrefløjen og venstrefløjen, som for 10 år siden blev betragtet som fuldstændig ugangbare synspunkter, der aldrig kunne få betydning i en mainstream-debat, kommer pludselig til at gøre en kæmpe forskel. Brexit-debatten er et godt eksempel. De grønne succes i Tyskland nu, uagtet hvordan det så går om nogle måneder, er et godt eksempel. Bernie Sanders er et godt eksempel. På den måde var der jo en form for parallelitet i Trump og Sanders i USA for nogle år siden, at den samme elite og de samme kommentatorer dømte synspunkter ude, der viste sig at have betydning for mainstream-politik med en vis forsinkelse. Pelle Dragsted, så bliver spørgsmålet, kan man på venstrefløjen vælge at sige, lige i øjeblikket vil vi ikke tage, jeg siger ikke det, I gør, jeg siger, er det en mulighed for jer at sige, vi vil ikke gå ind i udlændingedebatten, som vi har gjort før, vi ønsker ikke, at udlændingedebatten skal fylde, som den har gjort før, fordi vi ønsker at sætte en anden dagsorden. Eller hvis I ser en eskalerende retorik, noget I mener en eskalerende retorik, synspunkter, der de modsætter jeres, skal I så ind og tage kampen? Altså, vi bliver nødt til at komme ind og tage kampen. Jeg vil ønske, at vi også i Danmark kunne bruge lidt mere tid på at diskutere andre spørgsmål. Men I oplever det som et dilemma, ikke? Jo, det gør vi. Det gør jeg, fordi at, jeg oplever, at hver gang vi går ind i den der, det er en skyttegravskrig, den der udlændingedebat, og det flytter meget få holdninger, og meget ofte så lykkedes det højrefløjen, om så må sige, at få at lukrere på den debat ved at, i mine øjne, også skabe nogle falske billeder af, hvordan udviklingen er. Men
Når man begynder for eksempel at ville sende gymnasieelever ud til Assads torturkammer, eller når man begynder at gøre det stort set umuligt at få statsborgerskab, fordi man har fået en fartbøde, da man var 18 år, så bliver vi som venstrefløj selvfølgelig nødt til at reagere på det. Det er et vigtigt spørgsmål for os, men det ærger mig, at den her debat fylder så meget, og for eksempel sygeplejerskernes lønforhold, eller den markante ulighed, de, jamen ikke i dag, men i den offentlige debat i det hele taget. Det var ikke en, vi har, jeg tænker, 5 minutter tilbage her. Husk spørgsmålet, indlæg og kommentar nu af det. Sidste chance, jeg vil gerne binde en sløjfe her til sidst, og måske starte hos dig, når man kan så høre jer alle tre. Der har jo været en debat også det sidste år, den er heller ikke ny om, hvor ligger magten, og hvor foregår diskussionen. Det vil være rigtigt at sige, at der er mennesker, som føler, at den debat, de hører fra Christiansborg, og som de hører i medierne, er langt væk. Det var i virkeligheden også det, du talte til i starten, Christian Tusinddal. Der er flere, der har skrevet ind. Philip Løvdal for eksempel skriver, regeringen byggede beskyttelsesrum, det vil sige hjælpepakker til det offentlige, men kun delvis beskyttende pakker til alle de private, skriver Philip Løvdal. Nørmark, den polarisering, hvor mennesker oplever, at vores interesser bliver ikke varetaget. Vi bliver ikke hørt, vi er sat af. Og det er folk, som er uenige om alt muligt andet, og repræsenterer alle mulige forskellige dele. Jeg prøver ikke at generalisere det for en eller anden måde. Er vi der, hvor der er noget med den debat, der er tilbage, selvfølgelig nu i ekstrem grad de sidste år, som foregår på de sociale platforme, foregår i medierne, involverer en meget lille gruppe af mennesker, de fire, der sidder her, at vi udgør en del af det, hvor det er blevet afkoblet befolkningen, og hvor det, vi kommer til at se, og vi ser det på partisystemet i øjeblikket, vi ser det på antallet af løsgængere, vi ser det på den skæbne, som Venstre gennemlever, så var det Alternativet, der gennemlevede til Christian Tusinddal i virkeligheden, oplever det samme også. Det er godt at sige, det går op og ned, Christian, i politik, ikke? Den selv, du havde med SF's succes, går du stadigvæk rundt med den i lommen? Den behøver jeg slet ikke at gå rundt med længere. Det var en god tid. Ja. Og det var for den gang for at minde dig om, at det var gået SF godt. Og at når det går nemt den ene vej, så går det også nemt tilbage igen. Den volatilitet, ja. Den turbulens, den er større og mere og mere. Også i det etablerede partisystem. Er det vilkåret de næste 10 år? Ja, hvis du skal se lidt lys på det, kan man sige, der er kommet større responsivitet, kan man sige. Du reagerer på vælgerne på en anden måde, på en hurtigere måde, end du gjorde før. Det har de sociale medier blandt andet virket til. Man kan sige, i mange år har vi haft, kan man sige, en professionel klasse, der har bestemt ret meget. Om det så var professionelle ledere, eller professionelle meningsdannere, eller akademikere, dem vi også har kredset om her. Og de har været så dygtige til at holde ret mange andre folk ude, at de ligesom har fået lov til at køre det nogenlunde uudfordret på årti på årti. Men det er blevet eroderet. Nu nævnte du blandt andet, kan man sige, vælgerne. Og man kan sige, det klassiske sådan partisystem, hvor du har en generalforsamling, og du har nogle medlemmer, og så stemmer de osv., det er jo også forsvundet. Det er blevet afkoblet. Der er aldrig så få, der er medlem af et parti. Til gengæld så kigger man ud i vælgerhavet, man kigger i statistik, og man kigger i meningsmåling osv. Og så den måde, så tager man en retningspil om, hvor man skal hen. Så den gode forklaring er jo i virkeligheden, at systemet pludselig er blevet langt mere opmærksom på alle de mennesker, der er derude, hvor det i mange årtier kørt fuldstændig sit eget løb. Og rystelserne skete jo i forbindelse med Trump og Brexit og en lang række andre ting, hvor den professionelle klassisk business as usual model faktisk blev eroderet. Og det er interessant, og det er demokratisk sindssygt sundt. Nu kan man sige, Pelle Dragsted, I er sluppet i Enhedslisten for de opture og nedture, men de foregår, hen er sagt, på alle sider. Er den turbulens også i partisystemet, er det et vilkår de næste 10 år? Det tror jeg, jeg er faktisk fuldstændig enig i med Dennis. Altså, selvom Trump var forfærdeligt, så på en eller anden måde, så de her rysteture, som der har været gode. Altså, det der, vi kalder populisme, er jo nogle gange bare, at der har været nogle strømninger, som simpelthen ikke er blevet repræsenteret. Og i nogle tilfælde er der så nogle personer, som formår at repræsentere dem, for eksempel Trump, som jeg ikke er så glad for. I andre tilfælde er det mere progressive kræfter, som går ind og får lov at repræsentere, som vi har set i Sydeuropa for eksempel, også nogle andre steder. Hvad hedder det? Men det, at vi har fået den rystetur, det er jo essensen i demokratiet, det er jo, at dem, man troede, der troede, de havde monopol på den politiske magt, pludselig bliver udfordret på den. Og det er positivt. Det er også farligt, fordi det kan også ende, som det var tæt på måske med Trump i autoritære udvikling, men grundlæggende er det jo godt for demokratiet, at der kan opstå helt nye bevægelser, strømninger og partier, som kan udfordre den gamle magt. Altså det er ligesom grundlaget for, at... Er det grundlæggende godt? At man kan jo fortolke Christian Tusinddal der på to måder. Man kan sige, når man det vi oplever, den turbulens og omstilling, men enten kan man sige, som Dennis siger, når man det er et udtryk for, at partier, altså systemet er responsivt, ikke? Man kan vel forestille sig efterhånden, altså partier, der gerne vil opstillingsberettighed, som ville kunne samle 20.000 underskrifter på en dag eller to, hvis de havde momentum med sig. Altså det tror jeg ikke er nogen
nogen utænkelig tanke, hvis emnet er det rigtige, hvis personen er den rigtige, hvis timingen er den rigtige. Så nogen vil sige, det er jo lidt det, som Dragsted siger, som Nørman har gjort at sige, at der er også noget positivt i det, vi oplever nu. Vi oplever et liv, kan man sige, i virkeligheden, og tingene. Andre vil sige, nej, det er et udtryk for præcis det omvendte. Den turbulens er et udtryk for en dyb skepsis over for systemet som sådan. Jamen, det tror jeg bestemt også, det er. Jeg tror, det er en afmagtsfølelse, der kommer til udtryk på med en desperation, fordi hvis man følte, at man blev taget alvorligt inden for de almindelige sådan institutioner eller partier og så videre, medier, så ville man jo ikke føle det behov for at bryde på den måde. Så kan man sige, jamen er det så trods alt bedre, at man kan bryde ud, hvis det endelig er, end at man ikke kan? Ja, selvfølgelig er det det, men det afhænger af, hvordan reagerer så i samfundet i øvrigt. Og må jeg bare minde om, da Brexit var løbet af stablen, der var EU's reaktion, når man fulgte debatten hos de store EU-lande og institutioner, det var, hvordan EU nu kunne få noget mere magt. Altså det var ikke en refleksion, der sagde, britterne melder sig ud, måske fordi balancen mellem, hvad Bruxelles bestemte og London bestemte, var forkert. Man ville gerne have lidt mere selvbestemmelse hos sig selv. Det, så var reaktionen ikke at sige, det skal vi lytte til. Mm. Så nu kan det være, at man for resten af EU-landene skal sørge for, at EU bestemmer lidt mindre, og nationalstaterne får lov til at bestemme lidt mere, for at undgå, at der lige pludselig kommer nye steder, hvor man... Altså, reaktionen var, hvordan kan vi sætte os endnu mere tungt på det nu, for det resterende nu, hvor vi ikke har de der genstridige britter med. Og det er der, hvor jeg synes, det er ikke kun, om nogen har mulighed for at bryde ud og lave sådan en partidannelse, eller hvad det kan være. Og så kan man sige, det er jo en del af vores sociale mediers tankegang, at man hurtigt så kan få etableret det. Det er jo også, hvordan reagerer resten af systemet så. Og der synes jeg samtidig, at den reaktion, der har været, den har været trist, og egentlig ikke taget højde for, hvad er det for noget, der, hvad er det for et signal, der kommer ud af det her? Når du sidder og kigger på meningsmålinger, tænker du så, at det er sådan, det kommer til at gå ved et valg om et år eller to? Nej. Overhovedet ikke. Altså noget af det, som man bliver mere og mere bekræftet i, det er, at det med kortere og kortere intervaller kan skifte lynhurtigt. Og det er også derfor, når man snakker om, nu tager Mette Frederiksen selvfølgelig lige et valg i forbindelse med kommunalvalget den 16. november, fordi nu skulle hun lige skumme de her mandater på en coronasucces eller en coronabølge, så jo, men altså, nu sidder vi her i maj måned, der er i vores forståelse af det hele, der er der rigtig lang tid til november, og man kan sagtens, tingene kan skifte lynhurtigt, og det er vi jo også, og det er jo ikke sådan, kan man sige, alene unikt for nu, det er sådan, at det har været i historien, at ledere, der har troet, de sad på den grønne gren, de har pludselig set den savet over af vælgerne, fordi de sagde, nej, vi vil få noget helt andet, og tak for det, du gjorde, men nu kigger vi fremad på noget nyt, og der skal vi også huske på, man bliver jo ikke valgt som politiker for det, man har gjort. Så vil jeg jo sidde med 90 mandater alene, ikke? Man bliver valgt på det, man vil gøre. Og der er vi hele tiden i en rigtig benhård konkurrence mellem hinanden. Og det skal vi respektere, for det er grundlæggende sundt, at vi hele tiden skal vise, hvad er det egentlig, vores tanker er for i morgen. Og der synes jeg, du var også Dennis, i starten, hvor du siger, det er også vigtigt, at vi husker visionerne. Altså vi ikke kun taler de her meget konkrete problemer, men også taler om, hvor er det grundlæggende, vi også synes, det skal udvikle sig. Det har vi også forsøgt her den sidste times tid. Her til sidste minut her, Dragsted, man så med Bernie Sanders, at han stod jo altså uden for hele hovedarkitekturen i det demokratiske parti, var aldrig rigtig sikker på, hvis han overhovedet er det, han er demokrat med stor D, ikke? Altså, der var et kæmpe græsrodsmiljø omkring det, der var uden for de etablerede systemer og uden for det. Hvor sikker er du på, at det næste, der sker på den her skala, hvor du befinder dig på venstrefløjen i et rødt, grønt græsrodsmiljø, hvor sikker er du på, at Enhedslisten eller andre eksisterende partidannelser repræsenterer det? Kan det komme og tage en helt ny form? Det kan det jo altid. Vi så også med Alternativet, som kom med noget nyt. Det der er lidt af udfordringen med nogle af de der nogle gange nye partier, det er jo, at der bliver lagt enormt mange forventninger ind i dem. Jeg tror, det er det, jeg også I oplever med Nye Borgerlige. De lover måske også rigtig meget, som... Du siger, at andre er professionelle i at holde forventningerne nede. Men der er et eller andet med, at når der opstår noget nyt, så er der et håb om, ikke, at vi er Alternativet, som det hed. Ikke? Og hvor længe kan man blive ved med at være Alternativet noget andet, når man så selv bliver en del af det der politiske miljø og processer inde på Christiansborg, ikke? Og derfor er der en lille fare ved, altså det er godt, at vi har det der ventil med nye partier, men der er også en lille fare ved, at folk gang på gang vil opleve skuffelse, når de Nye Borgerlige kunne alligevel ikke levere mere, end Dansk Folkeparti kunne. For jeg synes, altså, hvis jeg skal give Christian noget, vi er uenige om mange ting, men der er en pudsig ting ved Dansk Folkepartis derude, synes jeg, fordi ser man på jeres indflydelse på dansk politik, også bare de sidste 4 år, så var den jo stor, desværre, på mange områder set fra mit synspunkt. Hvad hedder det, men også på nogle områder, sådan noget som for eksempel satspuljen, hvor I fik fjernet mindre reguleringen i en finanslov af for pensionisterne, en kæmpe socialpolitisk fremskridt. Det blev så dækket i medierne, som om det var 39 kroner om måneden, men altså, men det bliver ikke
belønnet af vælgerne. Altså det er reel indflydelse. Altså det, og så kommer der et parti, der siger, men vi vil næste gang du skal ud og fatte en spindoktor. Vi vil kun støtte en regering, som opsiger alle de konventioner Danmark er med i, velviden at det vil betyde, at vi skulle træde ud af EU og alle mulige andre. Altså der er et eller andet, der er også en udfordring i det, selvom jeg før sagde, at det var positivt. Der er også en udfordring i, at på et eller andet tidspunkt, så går det folk op, okay, det kunne de alligevel ikke levere, og så kommer der måske en eller anden. Kommer der en sidste spørgsmål her, Dennis Nørmark? Er der en udfordring her i forhold til at sige, når man, ja, systemet er mere responsivt, ja, der er andre tendenser, der står igennem, partierne er hurtigere til at gå ud og gribe dagsordner, som de ser bevæger sig. Til gengæld vil det også betyde, det du talte for i starten, som Tusinddal refererede til, visionerne, det lange sigt, femårsplanerne, de store planer for det danske samfund, de ryger, fordi dem får man aldrig samlet sig omkring. Ej, det mener jeg bestemt ikke. Altså, hvis visionen er god nok, og den er fængende nok, og interessant, og velbegrundet, og gennemanalyseret, så er jeg sikker på, at man også kan se nye partier, der kan snuppe den dagsorden. Altså, det undrer mig. Altså, i dag er mange af de der nye partier, vi fik, altså Alternativet, Nyborgerlig går det jo godt for, ikke? Men Liberale Alliance osv., de er jo sunket lidt tilbage, fordi de har været elendigt ledet. Det er jo ikke, fordi dagsordenen ikke var der. Det er jo ikke, fordi der rundt omkring, altså Tyskland kan få den næste kansler, kan være for de grønne. Det er jo fuldstændig vanvittigt, ikke, når man tænker over det. Altså, så der sker nogle helt vilde ting i øjeblikket. Så jeg forestiller mig, at der kan komme mange flere visionære, interessante små partier, som bliver bedre ledet, end de her har været det, som kan tage nogle dagsordner, som presser de store magtpartier helt enormt. Så du siger, ja, turbulensen er kommet for at blive? Ja. Alright. Det bliver de sidste ord. Pelle Dragsted, Christian Tusinddal og Dennis Nørmark, tusind tak for jeres selskab, og tusind tak til alle, der har skrevet spørgsmål, indlæg og kommentar til os. På søndag, der ses vi for fjerde, jo altså sidste gang i den lille serie af arrangementer her. Gæsterne og temaerne kan I læse mere om på de sociale medier og alle relevante steder. Vi ses jo altså, som sagt, på søndag. Det er kl. 11. Tak for det.